Jamen velkommen endnu en gang til det her webinar, der jo har overskriften 9 ting, du kan gøre for at tiltrække drømmejobbet via LinkedIn. Jeg har nogle slides, som jeg skifter over til nu her med det samme, som vi bruger til at ligesom supportere det her ting. Så du behøver ikke at sidde og skrive ned med de specifikke ting på det på den enkelte slide, for dem får du tilsendt senere. Men det du med fordel kan gøre, det er måske at skrive nogle ting ned, du skal tage handling på, altså du skal eksekvere på. Men lad os lige skifte over her til vores slides, så I har dem som supplering. Og jeg vil også opfordre dig til, nu leger jeg selvfølgelig den sure gamle lærer, hold øje med skærmen, vi har masser af slides, der er masser af visuelle ting, så det der med at gå over på Outlook og sidde og kigge det der ting, så mister I simpelthen halvdelen af den. Så prøv så vidt muligt at blive her på slides, så der er masser af visuel information, der også supplerer det, hvad jeg vil sige. Og til hverdag, der gør vi en idé, at vi hjælper virksomheder med at skabe værdifulde relationer, som de så kan bruge til at øge deres omsætning eller skabe nye kunder. Men i dag, der skal det slet ikke handle om det, der skal det handle om, hvordan vi kan prøve at hjælpe jer med at tænke ind og få nogle værdifulde relationer, der kan skabe et nyt job til jer. Det er også vigtigt at sige, at det her det handler alene om at give jer inspiration og viden omkring de her ting. Eva og jeg, vi har slet ikke en forretning, hvor vi lever af og arbejder med folk, der er jobsøgende eller arbejdsløse. Vi driver sådan set en forretning, der handler om at hjælpe virksomheder. Vi har nogle enkle arbejdsløse, der spørger en gang imellem, om de kan få lidt hjælp, men ellers så kan man sige, at det her det handler alene om at prøve at give lidt tilbage i forhold til det, vi har fået af hjælp fra samfundet i forbindelse med hjælpepakker. Så det her det handler alene om at sætte fokus på at hjælpe jer. Formålet med det, jamen det handler om at give jer en masse inspiration. Jeg vil helt klart, som jeg sagde, lave noter med ting, du skal prøve at tage stilling til, eller gøre, eller eksekvere på. Der er også noget konkret viden, I kommer til at se, specifikke screenshots. Og så er Eva og jeg her måske også lidt for at udfordre jer lidt i forhold til, hvordan I bruger LinkedIn i jeres hverdag. Og så sidst, men ikke mindst, så er det jo vores ambition, at vi kan hjælpe dig tættere til et nyt job. Om ikke andet, så i hvert fald prøve at få skabt rammen for, at du måske kan få nogle nye interviews og samtaler. Det vi gerne vil gå igennem med vores agenda for i dag, den er som følger. Vi har jo som sagt de her ni specifikke ting, vi gerne vil gå igennem. Der er så 10 punkter på agendaen, men det er sådan en helt anden sag. Men det første, vi skal snakke om, det handler faktisk om din LinkedIn-profil og betydningen af det. Så skal vi tale noget om den værdi, der kan være i at følge virksomheder. Vi skal tale lidt om, når du udvider dit netværk, så skal du selvfølgelig gøre det med henblik på at tænke jobsøgning ind i det. Vi skal også tale omkring, hvordan du kan bruge nogle specifikke funktioner i LinkedIn til at øge din synlighed over for headhunter. Der er den her jobsøgningsfunktion på LinkedIn, som nogen kender, men som mange, efter min mening, slet ikke får brugt nok, og det kan jo også være igen med vejen til at få nogle samtaler. Så skal vi tale om, hvordan man kan udstille sin ekspertise på LinkedIn gennem brugen af likes, kommentarer og lave egne opslag. Vi har lidt mere omkring, hvordan man kan dyrke relationer gennem og netværket gennem beskedfunktionen. Eva har lavet noget omkring brugen af hashtag i jobsøgning. Og jeg har også lidt her til sidst omkring, hvor vigtigt det er, at man får eksekveret på de her ting, fordi der er ikke noget, der kommer af sig selv. Man er nødt til at hele tiden at skubbe til toget, for at det ruller. Og så er der afrunding. Som sagt, vi tager nogle enkle spørgsmål undervejs i det her, de her punkter der, og så skal vi nok runde af med at tage alle de spørgsmål, der må være til sidst. Så skriv endelig løs med de her ting. Men lad os kaste os ud med punkt 1, der handler omkring det her med din LinkedIn-profil og betydning af, at den rent faktisk spiller maksimalt. Og det handler noget om, det handler om flere ting, men specielt når man er jobsøgende, så skal den altså virkelig sidde i skabet. Og man har faktisk kun 2,5 sekund til at efterlade et godt indtryk på LinkedIn. Det er LinkedIn selv, der har lavet sådan nogle test, hvor de simpelthen har sat sådan nogle kameraer på folk, og så se, hvor hurtigt man scanner en profil igennem. Og selvom det kan lyde sådan lidt overfladisk, og det i hvert fald ikke minder om det der med, at du ikke må dømme en bog på sit cover, så er det jo desværre bare vilkårene, at vi sidder meget og scroller, når vi er på de sociale medier. Facebook har lavet en analyse her for et par år siden, hvor de har nået frem til, at den gennemsnitlige bruger af sociale medier og websider scroller ca. 90 meter indhold hver eneste dag, svarende til højden på frihedsgudinden. Så der har vi kun det her øjeblik. Og i den sammenhæng, når man nu er jobsøgende, så er det bare rigtig vigtigt, at det som det udtryk, man giver via sin profil, det spiller. Fordi når en headhunter, det er faktisk et screenshot fra det, der hedder LinkedIn Recruiter, som en af vores samarbejdspartnere, Flemming, som vi også laver webinar sammen med, som han ser, når han sidder og laver søgninger i det her tilfælde, der har han prøvet at søge på, hvis han skulle bruge og ansætte en, der skulle være LinkedIn-ekspert, hvad er det så for nogle ting, man ser? Og de her ting, som headhunteren kan se i form af navn og overskrift, nuværende jobs, tidligere jobs, uddannelser, der er det jo altså bare vigtigt, at det er optimeret til, og der skal man lige huske, at hvis
hvis nu at headhunteren søger på nogle bestemte ord, det kan være titler, det kan være baggrund, det kan være erfaring, det kan være uddannelse, hvis ikke de på en eller anden måde fremgår af din profil, så kommer du slet ikke med i søgningen. Så derfor så er det så vigtigt, at den her profil, den spiller på de her ting her. Og det er lige præcis det, jeg gerne vil tale om nu og sige, hvad er det så for nogle ting, som I helt sikkert skal arbejde med at sikre, at der er styr på. Og måden, man gør det på, når man vil redigere i sin profil, det er jo at trykke på dig oppe i topmenubaren, og jeg vil helt klart anbefale, at I bruger desktop-udgaven af LinkedIn. Det er den udgave af LinkedIn, der indeholder al funktionalitet, og som man et eller andet normalvis er nemmest at sidde og redigere i, frem for at gøre det på mobiltelefon eller tablet. Så man klikker på dig. Når den menu så kommer frem, så trykker man på vis profil, og så har vi så muligheden for at begynde at gå i gang med at lave redigering af de her forskellige ting. Og jeg vil lige nævne den her funktion, der hedder tilføj profilsektion. Det kan være lidt afhængig af, hvor opdateret jeres LinkedIn-version er, eller man bruger Mac eller PC eller Safari eller Google, Chrome, hvis det er. Så kan det være, at den lige sidder et lidt forskelligt sted, men er der den her funktion. Og den her, lige netop den her vil jeg lige nævne over for jer, fordi det er den, jeg kalder for superknappen på LinkedIn. Fordi hvis I nu mangler, jeg kommer om et øjeblik til at fortælle omkring omafsnittet, og I så tænker, hvor i alverden er den knap hen, jamen så, hvis man ikke har den, så er det fordi, den ikke er udfyldt, og der kan man simpelthen gå ind via den her tilføj profilsektion og tilføje en masse af de her ting, som man nu engang måske mangler, eller skal have opdateret, eller tilføjet mere af. Så den her tilføj profilsektion, den er sindssygt vigtig i den her sammenhæng, for at få de her punkter udfyldt. Det hele, det starter faktisk med dit profilfoto, og der er det altså vigtigt, at man har et godt og professionelt farvefoto i høj opløsning, og grunden til, at vi siger, at det skal være et farvefoto, det er fordi sort-hvide billeder, de blender altså rigtig meget sammen med meget af det, der foregår på LinkedIn. I skal også lige huske, at når folk sidder og scroller rundt på jeres profil, så 50-60%, de gør det via mobiltelefoner. Man kan simpelthen ikke, nu kan I se, at det her billede er jo pænt stort, men når man normalvis står på profilen, så er der altså ikke et specielt stort billede, og der er det der typisk sort-hvide billede, det blender altså bare lidt ind i det hele. Grunden til, at det skal være høj opløsning, det er selvfølgelig, fordi man kan med moderne skærme se tingene i en meget skarp opløsning, og derfor skal det, du uploader, også være i høj opløsning. Husk at kigge ind i kameraet, smil, vær imødekommende, lad være med at lave sådan noget med at sidde og se mystisk ud og se fra siden, eller det kan være, at du har holdt foredrag og er super stolt af det, så står man med en mikrofon eller sådan taler. Man kan simpelthen ikke se de her ting godt nok på LinkedIn, og formålet med at have det der profilfoto, det handler jo mest af alt om, at du skal være nem at genkende, og de skal kunne se, at det er et rigtigt menneske, der er på de her ting. LinkedIn har igen lavet nogle test på et tidspunkt, hvor de ligesom har fundet frem til, at hvis du smiler og ser imødekommende ud og kigger ind i kameraet, så er der faktisk en øget chance for, at folk siger ja tak til at modtage din invitation til at connecte. Så er der mulighed for at tilføje et baggrundsbillede, og det vil vi helt klart også anbefale, at man gør. Det kan være med til ligesom at forstærke din profil visuelt. Det, der er vigtigt, det er, at du ikke laver et eller andet, der stjæler opmærksomheden fra dit profilbillede. Det skal være det, man ligesom lægger mærke til først. Men noget, der sådan på en mere diskret måde supplerer det her ting, det kan være et naturbillede, det kan også bare være noget abstrakt et eller andet, det kan være noget specifikt fagligt. Der hvor jeg synes, jeg har set nogle jobsøgende, der begynder at putte alt muligt ind med deres fordele og kompetencer og telefonnummer. Og problemet er bare lidt, jeg kan sandsynligvis ikke se det på mobiltelefonen, og det kan også virke både lidt desperat og så lidt mudret med de her ting. Så gør det mere diskret, og så også lidt tænk i, det siger, profilbilledet har faktisk en utrolig vigtig rolle i den her sammenhæng. Og der hjælper det ikke noget, man laver, hvis vi lige går over i krydderiverdenen, at hvor i bund og grund burde det her være salt og peber, noget der kan være med til at forstærke oplevelsen af smagen, men det skal altså ikke være en chili, en eller anden ghost pepper, der stjæler det hele. Så sørg nu stadig for, at jeres profilfoto er rigtig stærkt i den her sammenhæng. Så er der jeres navn, sørg for, at det kun er jeres navn. Lad være med at putte alt muligt salgsgas, connect med mig og ansæt mig, eller alt sådan nogle ting. Altså, det virker både uprofessionelt, og LinkedIn bryder sig altså ikke så meget om det, fordi det er jo hele den måde, søgninger er bygget op omkring. Det er jo, at navnefelterne her, de bliver udfyldt op, eller kun brugt til navnet. Jeg vil også være lidt forsigtig med at bruge med at putte en masse emojis ind. Hvis jeg endelig skulle gøre noget, så vil jeg måske putte en enkelt ind til sidst. Fordi I skal bare huske, det her felt, det er så afgørende, at det er nemt for folk at søge jer på de her ting her. Og da der er 2,6 millioner og 722 millioner på verdensplan, så kan det jo altså gå galt i at finde frem til jer. Så lad være med, altså, jeg ved godt, det kan være frist nogle gange at putte alt muligt ind for, at så kan lige brande mig lidt mere, men det handler også om at gøre det nemt for folk at søge dig.
Så har vi det, der hedder en professionel overskrift, hvor vi kan have op til 220 tegn, og den er sindssygt vigtig i den her sammenhæng, fordi den her begynder LinkedIn også at kigge meget mere, eller det har den hele tiden gjort, men i forhold til det her med, at når en headhunter, en rekrutteringskonsulent, en HR-medarbejder, en ansættende chef begynder at søge ting, så er det rigtig vigtigt, at man forstår, at her er der, ligger der guld i form af, at det er de søgeord, der også kan blive fundet. Og jeg kan i hvert fald sige, hvad man ikke skal skrive alene. Jeg ser nogle gange nogen, hvor de skriver jobsøgende, eller på jagt efter min næste job, klar på nye udfordringer, og så står der overhovedet ikke andet. Det er der ingen headhunter, der sidder og søger. Der er ikke nogen rekrutteringsfolk, der søger efter det. De søger på titler, de søger på baggrund, uddannelse, erfaring. Så derfor er det rigtig vigtigt, at de her ting indeholder det her. Det er også en god idé at tænke, kan man sige, jobopslag ind i det ved at forstå en måde, at jeg vil simpelthen gøre det, hvis det var mig, så vil jeg prøve at kigge nogle jobopslag igennem, og så se, hvad er det for nogle nøgleord, som virksomheden bruger, når de nu engang har lavet det her jobopslag, således at du bruger nogen, måske nogle af de samme ord, fordi hvis headhunter generelt bruger en eller anden, eller virksomheder, en type bestemt nøgleord i forhold til de jobs, du gerne vil have, så er det jo en god idé, at du sørger for, at de her nøgleord, de også dukker op i din professionelle overskrift. Du skal sørge for, at de første 70-80 tegn, det er det væsentligste. Du må meget gerne lave op til 220 tegn, og jeg vil sige, at du behøver slet ikke at holde dig tilbage, fordi alle de her søgeord kan jo hjælpe med at blive fundet frem. Så derfor er det en rigtig god idé at fylde ud, men, og jeg kan lige skifte over her i den her sammenhæng og lige vise over på LinkedIn, at hvis jeg nu eksempelvis søger efter Eva her, så kan I faktisk forhåbentlig se nu, at heroppe i toppen, der kommer der faktisk en vis del af hendes professionelle overskrift frem, og det er jo netop lige præcis det, som er de her 70-80 tegn, alt efter hvor mange M'er eller I'er, eller altså hvor meget bogstaven de fylder, at det er det, der kommer til at afgøre, at man får det til at gøre det. Det gør så også, vil jeg så sige, jeg ser nogle gange nogen, hvor de skriver alt med store bogstaver, jamen så er det måske nærmest det halve, der kan stå her. Det her bliver både brugt i søgningsmæssig sammenhæng, at man får vist det her. Den anden sted, det bliver vist, det er jo, nu kan I lige se her med Adam Bindslev her, som jeg er i netværk med, der står det faktisk hernede under. Og igen, det kan være med til at hjælpe netværk til at forstå, hvad det er, du har som ekspertise. Så det er en meget vigtig del af det og have en god og stærk profil, at man sørger for, at ens omafsnit, eller undskyld, professionel overskrift, at den rent faktisk er opdateret. Tænk meget af de her nøgleord, tænk eventuelt i det, der hedder værdimodellen, det er jo, hvor jeg hjælper med noget, og så sørg for at bruge generiske termer med de her ting hernede, inden for det brancheområde, man arbejder med. Nu kan jeg lige bruge et eksempel, hvis man nu er inden for projektstyring, det er sådan noget, man søger, så udover, der kan stå projektledelse, projektleder, Prins 2, altså man kan skrive nogle af de metodikker og metoder, som der nogle gange findes, hvis man er certificeret af noget. Der kan det være en god idé at have de her del her i den. Lad være med at bruge telefonnummer eller e-mail heroppe, fordi man kan ikke klikke på det alligevel, og det er ikke der, det skal stå. Det skal stå ned under kontaktoplysninger. Så har vi det, der hedder det, eller omafsnittet, eller resume, hvis det er på engelsk. Her, der har vi 2.600 tegn at gøre godt med. Og det kan man sige, hvor den professionelle overskrift, det lidt var bouillonterningen, så er det her ligesom suppen, vi laver ud af. Og igen, vil jeg sige, at man bør skrive minimum 1.000 tegn. Jeg ved godt, der er nogen, der sidder og tænker, at det er rigtig svært at skrive mig selv, men det kan man altså komme i gang med at lære og få faktisk lavet nogle gode tekster. Men igen er du nødt til at tænke det, søgninger ind i det her. Ved at have nogle af de her nøgleord, der går igen. Altså hvis jeg var sælger, så var det sådan nogle med salgsprocesser, pipeline, pipeline management, ordermængde, tilbudsmængde. Direkte salg, indirekte salg. Altså jeg vil bruge nogle nøgleord, som relaterer sig ind til det, jeg laver, sådan at få beskrevet de her ting ind. Hvis man er nyuddannet, så har man selvfølgelig ikke en masse erfaring, man kan beskrive om, men så har man måske noget, man kan tilføje omkring, hvordan arbejder man med sit afgangsprojekt, sit speciale, hvilke metoder bruger man, hvilken fremgangsmåde havde man omkring de her ting her. Sådan at man stadigvæk ender op. Og igen, det er rigtig fint, hvis man har plads til minimum 1.000, men det vil være endnu bedre, hvis man kan komme op på 2.600 tegn. Fordi igen, man giver simpelthen bare LinkedIn mere at søge på i den her sammenhæng. Jeg kan også lige spole tilbage i forhold til det her med den professionelle overskrift, og så vise en ting. En anden god grund til, at det her det spiller, det handler faktisk om Google. Fordi Google indekserer også jeres LinkedIn-profil. Og hvis jeg nu går på Google her, og så bare lige for
eksemplets skyld prøver at google LinkedIn-ekspert, så kan vi jo håbe på, at det virker for mit vedkommende. Og så kan I faktisk se, ud af her, der kommer nogle sider her, som er vores eget website. Så hernede på tredjepladsen, der kommer der faktisk min LinkedIn-profil. Og det er jo fordi, at i min tekst, der står der noget her med LinkedIn-ekspert. Det står både her i den professionelle overskrift, og det står også nede i mit omafsnit. Så igen, I skal gøre det her, søgeordsoptimere for Googles skyld og for LinkedIn's skyld og for de her rekrutteringsfolks skyld, fordi det gør simpelthen, at de i højere grad gør det nemmere at blive fundet. Jeg kan også lige, hvis jeg lige spoler tilbage til den her side, jeg viste jer med det, som headhunteren kan se. Hvis Flemming søger på LinkedIn-ekspert eller LinkedIn-ekspert på engelsk her, jamen så er det jo netop fordi, at det er som en del af min tekst, at jeg dukker op overhovedet i sådan en søgning her. Så det er rigtig vigtigt, at man har styr på det her ting. Sørg også for eventuelt at have dine kontaktoplysninger nede som en del af den her tekst. Jeg bare anbefaler nede i bunden, så kan man skrive, at du er meget velkommen til at kontakte mig, hvis du har spørgsmål til ovenstående eller ønsker dialog. Du kan fange mig på nummer der og der, e-mail der og der og det. Og det grund til, at vi gør det her også i vores omafsnit, det er for det første, fordi der er plads. Og den anden væsentlige ting, det er fordi, at hvis ikke at vi to er connected, nu peger jeg ud på dig, der ser med her, så på selve den her kontaktoplysning, der kan jeg kun se banale kontakt, eller basale kontaktoplysninger. Hvorimod jeg kan altid se dit omafsnit. Og derfor så kan man sige, så kan du hjælpe rekrutteringsfolk på vej, ved, at de skal ikke sidde og lede efter alt muligt andet sted, eller prøve at gå på Google eller den blå, eller de gule sider og sådan nogle ting. Der kan de rent faktisk se det her. Du kan så eventuelt også tilføje 3-7 hashtags i bunden. Vi kommer til at tale om den lidt senere mere specifikt, men det her det er igen mere for at sætte sådan lidt nøgleord ind, at man kan tage stilling til de her ting her. Du har også mulighed for at tilføje det, der hedder fremhævet afsnit. Igen, hvis du ikke har det i dag, så gå ind og vælg det via den der superknap, der hedder tilføj profilsektion. Og fremhævet, det kan vi jo eksempelvis bruge til, hvis vi har CV, hvis vi har en præsentationsvideo. Det kan være, at vi har lavet det, der hedder et slideshow CV. Det kan I se et eksempel på i det materialer, I får tilsendt. Så det er stedet her, hvor vi kan visualisere nogle ting mere tydeligt. Og som sagt, hvis jeg var jobsøgende, så kunne det være et af stederne, hvor jeg lagde mit CV op og prøvede at visualisere på den her måde. Det er også her det samme sted, når vi scroller igennem vores profil, at vi finder det niveau, der hedder profilstyrkemåler. Og profilstyrkemåleren, den er egentlig bare et udtryk for, hvor godt din profil er udfyldt. Der, hvor du som jobsøgende, alle skal tage alvorligt, men specielt når man er jobsøgende, hvis du bliver mødt af den her, hver gang du logger på LinkedIn, så er det altså fordi, der mangler nogle ting på din profil. Og det er ikke fordi, det er super mange ting, der skal være, men det er bare rigtig vigtigt, at man sørger for at gå efter at få det hedder all-star-niveau eller stjerneniveau, fordi indtil din profil er udfyldt på det her all-star-niveau eller stjerneniveau, så begynder den simpelthen ikke at dukke lige så meget op i søgninger som normalt. Vi snakker mange gange forbedring på din søgnings, altså din chance for at blive fundet ved din søgning ved et udfylde og alder. Det her, det er sådan med, du skal have foto på, du skal have 5 kompetencer, du skal have beliggenhed, du skal have dit omafsnit, du skal have sat en branchekode på, en nuværende stilling, og det ved jeg godt, det kan man så ikke nødvendigvis have, hvis man er jobsøgende, men så kan man jo putte en, kan man sige, en pseudo-stilling på, så den stadigvæk er udfyldt, og så dine uddannelsesfelter skal være udfyldt i et eller andet omfang. Så den vil jeg helt klart anbefale, at du sørger for, at den spiller og din profilstyrke. Og som sagt, den er, når man scroller ned i sin profil, så står den her nede på dit dashboard, der kan man se, hvad for niveau. Og du kan i hvert fald helt sikkert vide, hvor den er, hvis du bliver promptet med den her, hver gang man kommer på, så er det, fordi der er nogle mangler på din profil. Så skal vi lige hen og lige tale om kontaktoplysninger et øjeblik, og det var dem, der var heroppe i toppen her på din profil. Igen vil vi anbefale, at du sørger for, at de er så sureførte som muligt, og du er så fyldestgørende med dem som muligt. Og det handler jo noget om selvfølgelig din e-mailadresse, at du bruger en e-mailadresse, du tjekker hver eneste dag, tænk hvis en headhunter skriver til dig, at det er et telefonnummer, du er til at få fat på, det hjælper ikke noget, det er fastnet nummeret i sommerhuset, og i det hele taget udfylder den så detaljeret som muligt. Hvis du har en YouTube-kanal, så tilføj den, hvis du har en privat blog, tilføj den, men i hvert fald sørg for, at e-mail og dit mobilnummer, det er opdateret. Husk også, at dit afsnit, det her nede omkring dine erfaringer med de jobs, du har haft, at det sådan er opdateret med uddybende tekster. For eksempel, jeg ved, Flemming, headhunteren, han siger, at en af de ting, han altid ser som et mangel, det er lidt,
der findes cirka 300.000 virksomheder i Danmark, at han ved altså ikke, hvad XYZ Holding er, eller hvad det nu måtte være. Det er ikke alle, der kan arbejde hos AP Møller & Mærsk, og selv ved AP Møller & Mærsk, de er så store, som man måske lige skulle fortælle lidt om, hvad er det her for en virksomhed, hvad er det for en division, man sidder i, og hvad er det, man så har lavet i nogle overskrifter. Så sørg for, at de er opdateret igen. Hvis jeg skal give dig en god grund til, hvorfor du skal bøvle med det her, så er det jo fordi, når Flemming laver søgninger, eller alle andre, der laver søgninger på dig, så tæller de her nede ting også med. Tænk også lidt op i den her sammenhæng, i det, der står i din titel, at hvis jeg nu finder lige på noget, hvis jeg er sælger, så sørg for, at det kan godt være, der står sælger, men der kan også stå account manager eller account management, sådan at man kan blive fundet på flere ting i den her søgning her. Husk, at du har også mulighed for at tilføje, ligesom med det der fremhævede afsnit på din generelle profil, så kan du også tilføje medier. Det kan være en video eller lignende ned under det specifikke erfaringsgrundlag. Sidste ting, jeg lige vil komme ind på i forbindelse med profilen, det handler om det, der hedder kompetencer og anerkendelser. Der har man mulighed for at tilføje op til 50 kompetencer og anerkendelser. Og igen, hvorfor er det så vigtigt med de her ting? Jamen det er det, fordi at de her nøgleord, det er igen noget med, har noget at gøre med den måde, som rekrutteringskonsulenter og headhunter, de søger på. Der søger de ned i de her kompetencer. Og i den sammenhæng kan det jo være lige en god idé at løbe dem her igennem og se, passer det rent faktisk med de kompetencer, jeg har? Og er der noget, jeg gerne vil have fremhævet mere end andre ting? Er der også nogle nye ord, jeg skal have på? Man kan jo tilføje, som sagt, op til 50. Nu kan I se her på det her screenshot fra min, så ser den 37. Så jeg har altså 13 endnu, jeg kan tilføje. Så få prioriteret dem her. Hvis man er i gang med at lave et skifte fra en branche til en anden branche, så kan det jo også godt være, at jeg ikke har super mange endnu, der anerkender mig for at have den her kompetence. Men derfor kunne det jo godt være, at det var en god idé netop at begynde at tilføje nogle af de her ting, som er, at det er det, du bevæger dig over mod. Fordi igen, det hjælper med at blive fundet via søgninger på LinkedIn. Ja, jeg vil runde af med på det her afsnit ved at sige, at gå over på vores website på den her webadresse. I kommer til at få den tilsendt, så I behøver ikke nødvendigvis lige at skynde jer over på den. Eller så kan det være, at Eva hun lige kan putte den op på om det øjeblik, når vi lige tager spørgsmål. Men over på den, der ligger der i hvert fald en god omfangsrig guide. Den er der både som video, den er som lydbog, den er der som tekst, sådan at du får gået hele din profil igennem. Det tager måske, hvis den er okay, din profil, så skal du måske bruge en time på at få den her sureført. Hvis den virkelig trænger til en guldvask, jamen så skal du måske bruge 2 eller 3 timer på det, men der er jo en forskel på, om det er det, der virkelig kan hjælpe dig til at få jobbet, eller du ikke gør noget ved det. Så virkelig prioritere at få profilen op at spille. Ja, Eva, skal vi lige se, om vi kunne tage et hurtigt spørgsmål eller noget? Der er kommet en lille spørgsmål faktisk, men det er rigtig fint, I skal endelig bare skrive spørgsmålene. Vi når kun et par stykker nu, og resten skal vi nok tage bagefter. Der var Jørgen, han stillede ret hurtigt et spørgsmål heroppe, fordi du talte om det, at man ikke skulle skrive, at man er jobsøgende eller sådan noget i sin overskrift. Men kan man godt skrive, at man søger job? Eller et eller andet sted den tekst, eller jobsøgende? Ja, jamen det vil jeg helt klart sige, Jørgen. Det synes jeg godt, du kan. Du behøver ikke skifte over, Eva, med dit billede. Det er bare lige for lige at give lidt visuelt her, at når jeg nu går på min profil, nu skal jeg nok lige gøre den en lille smule større her, at det her med ens professionel overskrift her, jamen der vil jeg sige, man kunne sagtens, hvis jeg nu blev jobsøgende i morgen, og Eva hun ikke gad have mig ansat mere, så kunne jeg jo næsten vælge at skrive jobsøgende social selling og LinkedIn ekspert, eller søger job inden for social selling og LinkedIn i Storkøbenhavnsområdet. Så det kan du jo i høj grad gøre, Jørgen, og jeg vil faktisk også, altså jeg vil sige, i stedet for at skrive det alle mulige andre steder her, så kunne det netop være sådan en, at man brugte en del af de her 220 ting på, at man skrev jobsøgende eller søger job, klar på nye udfordringer, sådan at vi på den måde tydeligt gør det over for netværket, at man faktisk er klar på at søge job. Vi kommer til at tale her lidt senere omkring, der hedder Open to Work, om man skal bruge den ved at bruge den på billedet, men det kommer vi lige tilbage til. Så svaret er, ja, det synes jeg helt klart, du skal gøre, og gerne lige her som et af de aller første ord i det. Men husk lige det der med de der 70-80 tegn, hvor meget det nu end måtte være, at der hjælper det ikke noget, det der med jobsøgende, det fylder de 60 af den. Altså sørg for, det er nogle få ord her, måske klar på nye udfordringer, eller jobsøgende inden for det og det. Det synes jeg vil være en god idé. Ja, så det er bare vigtigt, at man ligesom beskriver, hvad det er inden for hvad man er jobsøgende. Ja, og eventuelt også, hvor i landet man søger job hen. Ja, det kunne det også være.
Ja, så er det også lige faktisk lidt relateret til, at den professionelle overskrift, det ender med prik, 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 og med det menes, at teksten er for lang, altså der er mere end hvad man kan se. Spørgsmål fra Anders går på, om man skal holde sig til, at det, vi kun skal kunne se, hvor meget der er i overskriften, når man ligesom søger, eller om man bare skal skrive derudad. Jeg synes bare, du skal skrive det ud af, fordi du er nødt til, det er Anders her, Anders, du er nødt til at tænke i det i forhold til, at det her, det er rent visningsmæssigt, at den begynder at lave de her tre prikker. Hvis jeg bevæger musen ind over for den, så kan du måske lige ane, at der kommer noget frem. Der kommer faktisk Evas fulde, 220-tegn, hvor meget hun nu har frem, ikke? Men med grund til, at du skal... Søgningsmæssigt, ja, det, tænker jeg også, at det er vigtigt. Søgningsmæssigt er det jo derfor, du skal gøre det og bruge op til 220 tegn. Men derfor kan du jo godt lege lidt med, hvad er det for nogle ord, der kommer først, når du kan se, nå okay, det er lige rykket lidt længere hen. Men brug endelig de op til 220 tegn, så du får alle søgninger med. Du skal ikke optimere det kun efter det her. Nej. Ja. Der er mange flere spørgsmål, men jeg tænker, jeg ved ikke, om vi kan lige nå et mere. Jo, lidt hurtigt, ja. Lidt hurtigt, ja, med nøgleord. Om det kun er faglige nøgleord, om man skal bruge sine tekster, eller om det også giver mening at sætte nogen ind som ens professionel, eller sådan mere personligt, altså robust, omstillingsparat osv. Super godt spørgsmål, Sofie. Vi havde i alle de der webinarer, vi holdt sammen med Flemming Lund, altså headhunteren, og Flemming, han er en god gæv nordjyde, så han kalder en spade for en spade, så siger han, alt sådan noget med robust og omstillingsparat, som man siger, det forventer man altså nu om dagen. Der er sådan noget med fleksibel og altså sådan nogle bløde ord, fordi det er jo sådan nogle kompetencer, som de fleste skal have. Så han siger, at det er ikke noget, han typisk vil sidde og søge efter, fordi han forventer simpelthen, at altså en moderne medarbejder skal være robust, skal være omstillingsparat, skal være hurtig til at lære og sådan nogle ting. Så jeg tror ikke op i de 220 tegn, tror jeg faktisk ikke, at jeg vil begynde at bruge plads på det. Det du så kunne gøre, det var nede i dit omafsnit, at der kunne du måske sagtens sætte det på og så sige, jeg ser mig selv som en robust person og har et omstillingsparat mindset. Jeg kan godt lide at lære nyt og på den måde tilegne mig ny viden. Altså dernede vil jeg bruge det, men jeg vil måske ikke bruge det så meget i de her 220 tegn, fordi nøgleordsmæssigt, der skal den altså sidde i skabet, og det en headhunter sidder ikke og søger på en robust medarbejder. De søger på nogle specifikke fagkompetencer. Ja. Det er godt. Tak for spørgsmålet, Sofie. Ja. Ja, og også tak for alle de andre spørgsmål. Vi skal nok komme tilbage til dem, men for at holde programmet, så kører vi lige videre. Ja, og skriv ind i flere spørgsmål. Vi lover at svare på alle. Vi stopper ikke, før vi har svaret. Godt, jamen lad os komme med tilbage til agendaen her. Det næste, vi skal snakke om nu, det handler om ideen med at følge virksomheder, som man godt kunne tænke sig at arbejde på hos. Og her der snakker vi jo selvfølgelig om virksomheder, som man enten umiddelbart kender, eller har fundet frem til, eller har set i jobopslag. De virker da spændende. Og det vi egentlig bare vil opfordre dig til, og også lige at sætte lidt tid af til hver uge, bruge 10 minutter om ugen på de her ting, det handler jo om at bruge søgefunktionen til at lede efter nogle bestemte virksomheder. Og når du finder frem til den, så er det jo at klikke på den her følg-knap, sådan at man kan gå ind og følge virksomheden. Og fordelen ved, at du går ind og følger den, det er jo, at det er først, som at sige, når du søger efter dem, så kan du selvfølgelig lige hoppe ind og se, er der nogle aktuelle jobopslag i den der del. Men specielt når du følger den, så kan du også følge med, hvis der er nogen af dem, der vælger at poste opslag med ledige stillinger. Og grund til, at jeg lige siger, at det kan godt være, at når du hopper herover, at du så ikke ser nogen ledige stillinger, så tænker du, dem gider jeg jo ikke følge, de har jo ikke nogen stillinger. Det er, at det er altså ikke alle virksomheder, der lægger jobs op, fordi nogle gange så kan det være, at det ender med at koste en penge fra LinkedIn og have den liggende her. Så nogen lægger jobops her, andre vælger simpelthen at poste dem ned i feedet. Så derfor er det en god idé at følge de her virksomheder. Så det handler om, gå op og søg efter den. Når du finder virksomhedssiden, gå ind og tryk på følg, og du kan altid unsubscribe eller stoppe med at følge den senere. Og så kan du lige tjekke, er der nogle aktuelle i job, og hvad sker der i virksomheden på den her måde. Så det var bare lige et hurtigt tip i den her sammenhæng, tip nummer to. Tredje ting, du bør arbejde med som jobsøgende, det er simpelthen at bruge det her med at søge og connecte med personer, som rent faktisk kan hjælpe dig med at finde et nyt job. Og grund til, at jeg siger det, det er, fordi jeg oplever nogle gange, at jobsøgende ender med at få udvidet deres netværk mest af alt med andre jobsøgende. Og det der
Det kan der være et problem i, hvis du gør det, altså hvis du begynder at få flere hundredvis andre jobsøgende. Jeg ser nogle af nogen, der kommer ind i jobsøgningsnetværk, eksempelvis PowerJobsøgeren, som vi også vil anbefale, at man som jobsøgende kommer ind og følger. Virkelig godt netværk, der har fokus på at arbejde med jobsøgningsglæde. Men det, der ikke dur, det er, at man begynder at pløje medlemslisten igennem, og så sidder man og connecter med 1.800, fordi det er ikke de der 1.800, der hjælper dig et job. De har rigeligt at kæmpe med selv at finde job. Så det handler altså om, at du skal lede efter nogen bestemt, der rent faktisk kan hjælpe dig. Og det handler jo om eksempelvis at søge efter headhunter, rekrutteringsfolk. Det kan være, at det er nogle af de der virksomheder. Nu søgte du efter virksomheder før, at du så faktisk finder frem til, at der er lavet det der jobopslag for dem, og du kan se Jens Jensen eller Helle Hellesen, virker som om de er den ansatte chef, så gå ind og søg efter de her mennesker og rent faktisk prøve at se, om du kan connecte med dem. Det er også en god idé at prøve at se, om man kan da connecte direkte med headhunter. Det er det i Flemming, som vi laver webinar med. Og Flemming har egentlig ikke noget problem i at connecte med ham. Han vil sandsynligvis skrive til dig, at måden jeg bedst skal hjælpe dig på, det er faktisk ved, at du følger vores virksomhedsside, fordi ligger der rent faktisk jobopslag op. Og så den anden ting, han og andre headhunter vil måske beskrive, det er, hvis jeg virkelig skal kunne hjælpe bedst, så er det faktisk allerbedst, at du registrerer dit CV i min CV-database, fordi jeg kigger først i min CV-database. Det er i hvert fald det, Flemming gør, at når han slår et job op, så starter han med at kigge i den der del. Men derfor kan du godt prøve at connecte med de her folk her. Så ind og opret forbindelse. Og så vil jeg sige, husk nu altid det her med, send altid en invitationstekst. Jeg ser alt for mange, der gør det, og det, nogen ved jeg, det er fordi, så sidder man og gør på mobiltelefonen, hvor man ikke lige har samme mulighed for at tilføje, i hvert fald meget nemt, en invitationstekst. Man kan stadig gøre det. Alt sådan noget, der har noget at gøre med, at vi skal udvide vores netværk, sørg nu for at gøre det på en rigtig computer eller tabletudgave, hvor vi kan sidde og lave tingene ordentligt. Og pointen med, hvorfor du eller skal der være med at sende uden invitation, det er fordi, hvis du sender de her, jeg kalder dem for tomme invitationer, altså man bare trykker connect, så må Flemming jo lige tage stilling til, om han vil connect, så putter du dig altså ikke mading på din krog, for du får ikke fortalt vedkommende, hvorfor du gerne vil connecte med personen. Og det betyder jo så lige pludselig, at så skal vedkommende sidde og gætte sig til, hvorfor du vil connecte. Så sidder man bare med en masse invitationer, og hvis personen har travlt, eller måske har en holdning til at sige, jeg connecter ikke med hvem som helst, jamen så kommer de jo bare til at trykke på ignorere og afvise på din invitation. Hvis du nu derimod lige tager et minut eller to til at skrive en god invitationstekst, så putter du lige pludselig mading på din krog, og så skal vedkommende heller ikke gætte sig til, hvorfor vi vil connecte, og så øger du altså chancen dramatisk til, at folk siger ja tak til at connecte. Så skriv altid en invitationstekst i vores øjne. Den kommer meget tæt på 100, at du får accept på de her ting, ved at man skriver invitationsteksten. Ja, skal vi lige tage et hurtigt spørgsmål, som et lille break her mellem de to, Eva? Ja, der er også et spørgsmål her fra Marianne. Eller måske er der faktisk to. Når man connecter med nogen, er det vigtigt, at de har set, at man har kigget på deres profil. Altså, at man ikke bare connecter input fra andre headhunter, jeg har talt med. Jeg tror ikke, det er slet ikke nogen skade til, Marianne, men jeg læner mig meget op af Flemming, som vi bruger mange timer på hver måned sammen med, at jeg ved, fra Flemmings side, det går han overhovedet ikke op i. Altså, han går meget mere op i, at du skriver en invitation. Han sidder alligevel ikke, han er ikke headhunteren, der sidder og kigger, hvem har været inde på min profil og se X 10, 20, 30, 50, der går og kigger på en profil. Men det er nok ikke nogen skade til, Marianne. Så på den måde synes jeg, det er et meget godt tip at gøre. Ja. Ja. Så der lige, jeg vil bare lige sige til Bettina, ja, at du får tilsendt et link, så du kan se det igen her, efter vi er færdigt. Der er lige et hurtigt spørgsmål mere også fra Jette. Jeg synes ikke altid, det er mulighed for at skrive en tekst, når man så ønsker at connecte. Ja, nogle gange. Altså man kan sige, problemet er, Jette, hvis jeg, hvad hedder det, jeg oplever rigtig mange, at så sidder de og gør det fra mobiltelefonen, og hvis man, altså problemet er lidt, at jeg kan i hvert fald lige vise, hvad man skal lade være med at gøre, hvis vi lige går herover på LinkedIn, så går jeg lige lidt ned her i skærmstørrelse her. Hvis jeg nu sidder og søger på, nu søger jeg bare på Jens Jensen her, så får vi en liste her med Jens Jensner. Den her liste, den skal I... I må aldrig connecte, når man laver det i det, der hedder listeview. Så kan man se her, der er der
en, der hedder Jens Jensen, der er Jens Christian Jensen og Jens Møller Jensen. Jens Møller er jeg så connectet med, for så kan I også se, der står selv med det. Men når I ser de her, hvor der står opret forbindelse, så må I for guds skyld ikke klikke der, fordi hvis jeg klikker på den der nu, så ryger der bare en tom invitation afsted. Så når vi står i de her såkaldte listevisninger, så højreklikker man eller går direkte ind på personens profil. Og når jeg så er inde på vedkommendes stamkort her, så nu kan I se, nu bliver knappen faktisk også blå. Og hvis jeg trykker på den her nu, så kommer der umiddelbart derefter en funktion, der hedder tilføj en note. Og så kan jeg skrive den her del. Så hvis det er det, jeg tænker det på det, det er i hvert fald det her med, at du tænker, at du kan ikke rigtig skrive nogen. Lad for guds skyld være med at trykke på opret forbindelse. Det er ligegyldigt, om vi gør det på mobilen eller på desktop-udgaven. Altid ind på selve stamkortet person, så vi har det store billede, vi har måske et baggrundsbillede, vi har deres oplysninger, og så bliver knappen lige pludselig også blå. Det samme gælder på mobilen, nu kan jeg selvfølgelig ikke lige vise den direkte på den her, men når jeg nu går ind og søger på de der Jens Jensen'er, så har jeg faktisk også muligheden for at gå ind på, vi kan knap nok ane det, men hvis jeg nu går ind på selve den her person, så er der en, der hedder mere, og så er der faktisk en knap, der hedder personlig invitation. Der kan man gøre det fra. Så man kan altid sende en en invitationstekst til vedkommende. Ja, jeg tror måske også, at udfordringen kan være, der er nogen, for eksempel ved jeg, at Leif, han har en, hvor den står følg. Så som udgangspunkt, hvis man kommer ind på hans profil, så kan man ikke oprette forbindelse. Der er også folk i tredje led, for eksempel. Der kan du heller ikke, der er heller ikke den der oprette forbindelse-knap. Nej, men rigtig, hvis man går hen ved siden af, jeg ved ikke, om vi lige kan vise det, at der, på den der mere-knap, den kan man altid trykke på, så står der oprette forbindelse der. Ja, jeg kan lige prøve at lave den der. Ja, vi kan altid skrive en invitationstekst, uanset hvad. Man skal bare lige vide, hvor man skal gå hen på profilen. Ja, så i det her tilfælde, hvis jeg lige prøver at vælge, nu prøver jeg bare ligesom, jeg kan finde nogen i tredje niveau, som det, hvor man normalt slet ikke er connectet. Nu skal jeg lige prøve at se, det er ikke altid, den skriver. Nogle gange vil den skrive, at man skal sende en in-mail. Men selvom, hvis det var tilfældet, nu prøver jeg lige at gå ind på den her person. Hvis der står send in-mail her, så prøv at klik på de tre prikker, så kan man som regel her vælge send invitation. Og så kan du også tilføje den der besked. Så som Eva siger, man kan altid tilføje en besked. Godt. Ja. Jamen lad os fortsætte, Eva. Ja. Det vi skal tale om nu, det handler om synligheden over for primært headhunter og rekrutteringsfolk og folk, der bruger den, der hedder LinkedIn Recruiter. Og det handler simpelthen om, at du kan øge din synlighed over for de her personer. Og det gør vi ved at bruge den såkaldte jobsøgningsfunktion på LinkedIn. Og lidt ligesom før, når jeg skulle redigere prisen, så skulle jeg starte med at trykke på dig, trykke på vis profil. Og når jeg så kommer ind på den, så har jeg faktisk muligheden for at vælge den, der hedder interesseret i herover i venstre side. Og når jeg klikker på den, så er der to valgmuligheder. Der er en, der hedder rekruttering. Det er, hvis man skal ansætte folk. Men det, du skal bruge, det er jo den, der hedder nyt arbejde. Og den her handler om, at ved at udfylde nogle bestemte ting, så kan du faktisk hjælpe rekrutteringskonsulenter med at se, at du er interesseret i arbejde. Når du klikker på den, så har du så muligheden for at udfylde en række ting. Hvilke titler er du interesseret i? Og her, der skal lige siges, du kan ikke lave sådan en fritekst en. Du er nødt til at vælge nogle af de titler, som LinkedIn har defineret som titler, fordi den prøver på den måde at gruppere det, fordi en headhunter søger på nogle bestemte termer. Men der har du også mulighed for at tilføje jobtitler. Du har også mulighed for at tilføje beliggenheder. Og det er en af de ting, der adskiller sig fra den normale måde at blive fundet på, fordi der vil den typisk kigge ned i den region, du bor i. Her der kan du faktisk tilføje flere beliggenheder, så man kan sige, at det kan godt være, at jeg bor i hovedstadsområdet, men jeg er sådan set åben over for andre steder i Region Sjælland eller på Fyn, eller hvad det nu måtte være. Og man kan også tilføje, hvornår man kan starte, hvilke jobtyper og sådan nogle ting. Så alle de her ting, det er noget af det, der gør, at man ligesom får sat nogle søgemæssige ting på at hjælpe headhunter til at finde frem til en. Og så kommer vi til en ting, som normalt altid giver noget lidt debat, det er jo, at man har muligheden for at vælge det her med, om det kun er rekrutteringskonsulenter, der skal få besked omkring det her, der står angive, hvem der skal se, at du er interesseret i nye jobmuligheder. Fordi den anden her, den der hedder del med alle LinkedIn-medlemmer, det er det, der gør, at der bliver tilføjet, så bliver der tilføjet den her open to work, og der kommer den her boks nede i bunden.
Og det, jeg ved, det er sådan et næsten religionsmæssigt spørgsmål, og nu fortæller jeg bare, hvordan Evas og min tilgang er til den her, og også baseret på det, som Flemming Lund siger, altså hedderen, han siger, for ham gør det ingen forskel. Han sidder ikke og søger efter billeder, der er sådan en grøn boks på. For ham er det ikke en... altså han har oplevet en gang i hans karriere som headhunter, at han havde en kunde, der sagde, jeg skal bruge nye medarbejdere, vedkommende skal starte, det var i det eksempel, han bruger bogstavforstand, torsdag i næste uge. Så skal Flemming selvfølgelig ud og lede efter en, der har angivet, at de er jobsøgende. Men det behøver han jo ikke. Han sidder ikke og søger på den her grønne en. Der søger han jo ned på nogen, der hedder, hvornår kan du starte? Det kan du med det samme. Så er du også typisk jobsøgende. Og den anden ting, det handler om, som han siger, han søger altså ikke på 99,999% af de søgninger, han laver. Det laver han på de kompetencer, du har. Og det er altså ikke en kompetence at være jobsøgende. Det er en status, det er en midlertidig status. Så når han sidder og skal bruge eksempelvis en projektleder, så bygger han jo en søgning op ved, at han skal bygge en projektleder, det skal han måske bruge i et trekantsområde, så sætter han calling ind, så siger han, vis mig, hvad der er kandidater inden for 30 km eller 40 km, hvad det nu måtte være, og så skal de have den og den baggrund, den og den erfaring. Så kan man sige, skader det så at gøre noget? Jeg ved fra nogen, jeg taler med, så siger de lidt, at de synes lidt, at der går, altså det her med at synliggøre det her på den her måde, at det går der sådan lidt, enten at det er popsmart, eller når de modtager invitationer fra nogen, de ikke kender, specielt dem derude, så tænker de måske lidt, endnu en jobsøgende, der bare vil have mig til at hjælpe med at finde job. Og det er jo også legitimt nok, at det er det, vi gør det for, eller at vi gerne vil have det her job. Men på den måde siger vi bare, det der skal gøre, at du bliver fundet attraktiv, det er jo et, at din profil spiller med det, du bliver søgt på og fundet på. Og den anden ting, det handler om det, du bruger profilen til. Altså at du er til stede, du udstiller din ekspertise, du hjælper, du svarer på spørgsmål, du kommenterer og liker. Det er det netværk, der gør netværket for øje på dig. Og så kan det jo netop, som var det Anders, jeg kan huske, om det var Anders eller Jørgen, eller hvem det var, der spurgte, så giver det selvfølgelig god mening, at der står her, hvad det er for, at du har en position, der hedder, at du er jobsøgende lige nu. Men for lige at gå tilbage, eller det var for at sige, normalvis, hvis man nu havde valgt, går lige tilbage hertil, hvis man nu havde valgt den her del kun med rekrutteringskonsulenterne, så var det altså, at så ender din profil med at se sådan her ud, sådan helt normalt, og der kunne så stå jobsøgende her i starten. Hvis du slår den her til, der hedder del med alle, at der tilføjer den her del, jamen så ender den med at se ud som den her del her. Det der bare er min pointe, det er, hvis dem, der selvfølgelig kan netværket hjælpe med at sprede dine budskaber, men det er jo typisk, når du poster, at de spreder noget. Jeg kender ingen, der bare sidder og pløjer deres netværk til at gå ind og se, hvad har man af den her grønne dims på. Det er det, du gør med profilen. Og da det vigtigste i den her sammenhæng, det er at nå ud til headhunterne. Og det gør du altså alligevel, bare ved den her, den er der. Så er vores anbefaling nok mest af alt, at man ikke slår den grønne dims til, men at man selvfølgelig bruger funktionen, og så vælger med at slå funktionen til nederst, der viste det her med, at det er headhunteren, der skal gøre os opmærksom på det. For at lige runde af på den her, så ved jeg, at nogen LinkedIn selv siger, jamen de kan se, at siden de gik i gang med at bruge den her funktion, der har de fået x tusind flere visninger, man dukker mere op i søgninger. Det vil jeg altså tillade mig at udfordre, fordi helt iskoldt, den væsentligste grund til, at LinkedIn har indført den her funktion, det er fordi, de har også været ramt af coronakrisen, og da LinkedIn 60% af deres indtægter kommer fra rekrutteringsprodukter, og der er rigtig mange rekrutteringskonsulenter, der kunne se i starten, da der begyndte at være færre jobs, så skar de deres rekrutteringslicens fra. Det her er en funktion, der er lige så meget lavet for at fastholde headhunterne i forhold til brugen af det her ting. Jeg synes, du skal være egoistisk, og så tænke på dig selv. Du kan selvfølgelig prøve det af, hvad virker godt for dig. En sidste ting, jeg vil nævne i den her sammenhæng, det er, at nu kan det jo nogle gange tage tid at finde et job. Og det der med at have sådan et skilt på i lang tid, det er måske lidt ligesom, når der står til salg på huset, at når det har været til salg i et halvår, så sker der ikke rigtig noget. Så, men prøv det selv, vil jeg anbefale. Skal vi lige tage et hurtigt spørgsmål i den her sammenhæng, hvis der er det, Eva? Der er flere. Inden vi skubber op. Ja. Mange spørgsmål, så det er godt. Så tænker jeg måske, at vi tager den her faktisk fra Morten. Kan open to work være relevant, man vil være, eller man er selvstændig? Det vil sige, at man gerne vil signalere over for sit netværk, man er tilgængelig, har mulighed for at tage nye opgaver ind, for eksempel hvis man er freelance. Ja,
Det vil jeg helt 100% sige nej til, Morten. Og grunden til, at jeg gør det, jeg har faktisk set det på nogen, ikke? Så tror jeg faktisk nærmest, de er gået konkurs som freelancer, og de nu er jobsøgende. Så det vil jeg absolut ikke gøre. Jeg tror, det kunne have en negativ effekt på dig. Det, du i stedet for skal bruge, det er jo, at der er jo nogle andre funktioner. Hvis I husker, nu viser jeg bare lige hurtigt her. Det var, at når du står på din profil, ens profil, og man så havde den her tilføj profilsektion, så er der jo en, der hedder intro. Nu har jeg udfyldt den, men du kan jo se, ja, du kan faktisk ane den her måske. Så er der en her, der hedder tjenesteudbyder. Den del, den synes jeg, du skal få udfyldt med, hvad det er for nogle services, du kan tilbyde. Så det er din open to work, at den her boks er udfyldt. Det bør du gøre. Den anden, det vil jeg simpelthen ikke turde gøre, hvis det er mig. Nej, jeg tænker også, den er mere, hvad hedder det, lavet til folk, som søger job. Reelt søger et nyt job, ja. Ja. Så. Men godt spørgsmål. Skal vi lige tage det her fra Jette, inden vi fortsætter, Eva, med, at ja. Hvordan slår man den grønne ring fra? Ja, det får der var også det der ja, det var også et andet. Nana havde også spørgsmål, det samme spørgsmål. Så. Nu har jeg jo den ikke slået til på min Jette, men det du normalt vi skal gøre, det er, at når du hopper ind på den, nu siger vi, at jeg havde den slået til her med nyt arbejde, så skal jeg jo til at gå den her igennem for at udfylde den. Det er egentlig det samme sted, du skal gå ind, og normalt når den er slået til, så nede i bunden, der kan du vælge at sige, og jeg ved godt, så skal du lige lave den en gang til om et øjeblik, så siger du simpelthen, jeg er ikke interesseret i at finde job mere. Så fjerner den lige den grønne, og så kan du køre processen igennem igen, og så vælg kun den der med, det giver kun headhunter besked om det. Så du skal lige gå ind og køre den igennem igen, sige slå fra, nu er jeg ikke jobsøgen mere, og så køre processen igennem igen. Det er de her titler, det er de der regioner i landet, jeg søger dem i, og så sige, giv kun headhunter besked om det, så fjerner den der grønne dims. Ja, jeg vil lige lidt tip i den forbindelse, og lige tage lidt screenshot af, hvad det er for nogle ting, du har valgt, fordi du skal ligesom gå ind og vælge dem igen, så for lige at gøre det nemt at opdatere den en gang til. Ja. Ja. Yes. Godt. Vi fortsætter. Ja. Det, jeg gerne vil tale om nu, det er den her jobsøgningsfunktion på LinkedIn, at man ligesom også prøver at øve sig på den, og det er jo simpelthen i bund og grund bare, at man i stedet for, at man bruger den normale søgefunktion over på LinkedIn, at man så klikker på den, der handler om specifikke ting relateret til job, så man trykker på toppen af ens LinkedIn-menubar, så får man jo den her frem, hvor jeg har mulighed for at søge på titel, kompetencer eller virksomhed, og jeg kan også søge på region. Og det handler jo lidt om, nu har jeg så som eksempel på min lavet en søgning her på salgsdirektør i København og omegn, så får jeg jo nogle af de stillinger, eller får jeg de stillinger præsenteret, som passer ind i mit søgefilter her. Og man har faktisk også muligheden for at lege lidt mere i så her opslået erfaringsniveau, virksomhed, jobtype, distancearbejde. Man kan jo tilføje nogle filtre på de her ting, og du har faktisk også mulighed for at gemme nogle af de her ting. Du kan ansøge direkte, du kan gemme de her jobs. Og en vigtig del af den her funktion for at gøre det nemt for dig, det er faktisk også, at under samme sted, der har du også muligheden for at tilføje eller uploade dit CV, sådan at når du søger via de jobs, der ligger på LinkedIn, så kan du automatisk vedhæfte dit CV. Så den her, den synes jeg er helt klar. Jeg spurgte lige tilbage her til, kom ind og lege lidt med den, kom ind og prøve de her ting. Den kommer også til at foreslå nogle jobs, og den skal I måske tage med en græns selv, fordi jeg oplever i hvert fald selv, når jeg prøver at lege med den, nu er jeg ikke jobsøgende, men når jeg prøver at lege med den her, så kommer den frem med nogle jobforslag, hvor man så tænker, okay, hvor er det lige, det passer ind for mig. Se bort fra det er algoritmen, der ikke lige helt fanger pointen i det. Så brug mere det her med selv at søge på titler og på regioner på de her ting her. Så den vil jeg helt klart anbefale, du kommer til at lege mere med. Næste ting, jeg vil tale om, det handler omkring betydningen, det her med at udstille ens ekspertise. Det er et rigtig vigtigt element i det, og der skal du altså se lidt din LinkedIn-profil som sådan en slags sendemast. Og det er jo forskellen på at være passiv og være passiv og proaktiv på LinkedIn. Det er, hvis ikke du poster noget selv, hvis du ikke er til stede på LinkedIn, så sidder du kun og venter på andre svinder der via søgninger. Det jeg taler om nu, det er, at du begynder at poste og er til stede. Så se din profil som sendemast. Se dig selv som en radiovært for det område, du nu engang er ekspert indenfor. Og det er jo lige præcis det handler om. Det handler om at få udstillet ens ekspertise og på den måde vise, hvad det er, ens faglighed går ud på. Du kan selvfølgelig øge din synlighed ved at begynde at bruge synes godt om, kommentere og dele andres indlæg. Det er i hvert fald en del af det her også med at blive synlig. Hvis du kommenterer noget,
så bliver den person, du har kommenteret, jo gjort opmærksom på det, men dit netværk kan faktisk også se, at du kommenterer det her. Men den helt store effekt, den kommer altså, når du selv begynder at lave, når du trykker på det her fotovideo, dokument, skriver artikel, starter et indlæg, fordi nu begynder du virkelig at sætte strøm til dine egne kompetencer og sådan nogle ting. Og der handler det altså rigtig meget om at inspirere, det handler meget om at lave vidensdeling, det handler det hele taget om at prøve at få sat strøm til din faglighed. Husk også at bruge nogle af de her mange forskellige formater, der findes på LinkedIn. Man kan lave tekst og billede, man kan uploade flere billeder, du kan lave video, du kan lave stories, du kan lave meningsmålinger, du kan lave artikler, du kan uploade dit CV. Du har rigtig mange gode muligheder for det her. Så det er i hvert fald noget af det, som jeg vil opfordre dig til at lege med. Og her, der kan du med fordel også gå over på vores website. Der ligger mange guider i, hvordan du kan skrive de her indlæg. Det har vi ikke tid til at vise i dag, men det kan du faktisk gå over på vores website og se. Der ligger gratis guider derovre til det. Og så husk lige den her. Nul opslag, nul synlighed. Det er ikke noget, vi vinder en Nobelpris på, den her tankegang. Men det er bare for at sige, der er en enorm forskel på, at man sætter strøm til fagligheden og begynder at udkomme en gang om ugen, hver anden uge, eller man sidder og venter på at dukke op i søgninger. Punkt nummer 7, det handler om at dyrke dine relationer på LinkedIn, og med det der mener, at du har jo en eller anden form for netværk. Det jeg vil opfordre, hvis jeg var jobsøgende, det er udover selvfølgelig at søge efter job, sørge for min profil spiller og være lidt aktiv på den måde, så vil jeg faktisk også begynde at lede efter, om der var nogen i mit netværk, som der kunne hjælpe mig lidt. Og her der er der altså ikke alt og alle, man skal skrive til. Nu snakker jeg om personer, som man har en eller anden relation til, som måske kan bringe dit navn i spil. Så kunne det jo være, at jeg skulle skrive en besked i retning af, hej Eva, jeg håber du har det godt og har haft et godt nytår. Jeg skriver lige til dig for lige at give dig en update på min situation. Jeg er desværre kommet i klemme i forbindelse med nedskæring i virksomheden, og derfor på udkig efter et nyt job inden for projektledelse i Storkøbenhavn eller i nærheden af det. Så jeg vil være super glad, hvis du kunne lukke os til at holde øjne og ører åbne over for muligheder. Jeg har også lige vedhæftet mit CV, hvis det bliver nødvendigt at sende det videre. Og så er jeg selvfølgelig super frisk på at tage en kaffeaftale eller virtuel kaffeaftale, hvis du tænker, at det kan give mening. Så det vil være rigtig glad, hvis du gider tænke mig ind i den her sammenhæng. Med venlig hilsen live. Hvis man nu skrev sådan et om dagen, eller 3-4 om ugen og sådan ting, så vil du lige pludselig begynde at få aktiveret et netværk. Og der skal ikke ligge mere i det, end man egentlig gør den opmærksomhed, at man kan kalde sådan en slags servicemeddelelse. Den kan virkelig også gøre noget for dig, for der rækker du ud til det enkelte menneske, om man gør det. Sørg for at gøre det personligt. Lad være med at lave sådan en hej i mit netværk, og så sender du lige til 20 mennesker. Altså tag nu tiden med at gøre den personlig, så får du også en anden effekt ud af det. Og så husk det her med netværk i det hele taget, det er altså noget, man skal dyrke. Der er for mange, der glemmer at gøre det, når de er job. Dyrk det både nu, hvor du er i gang med at være jobsøgende, men dyrk det bestemt også, når du stadig kommer i job. Så skal vi også snakke omkring hashtags, og det er egentlig mere lige at gøre det tydeligt, at det er en rigtig god idé at bruge hashtags i din jobsøgning. Hvis I ikke lige ved, hvad hashtags er, så har jeg en forklaring med på det. Det er sådan, man kalder det, det er en metadata-etiket, som man bruger til at sætte på indhold. Vi bruger det til at kategorisere indhold, så vi gør det nemmere for andre at finde det her indhold. Og det kan man jo både putte på sin egne opslag, men man kan også søge på den. Det vi anbefaler, det er at bruge maksimalt 3 opslag, når du selv poster. Og det kan være industritermer eller begreber, og det kan være nogle bestemte ting. Og det handler jo om, at ved at du poster, lad os nu sige, at du deler dit CV første gang på LinkedIn, og I får nogle eksempler her lige om et øjeblik, så ved du også putter et hashtag på, så vil det hjælpe dig til at få spredt det her lidt ud. Det kommer ikke ud til millioner af mennesker eller tusindvis, men det hjælper lidt på det. Og dem, der selv søger på de her ting eller følger det, de kan så også se det her opslag. Jeg vil også opfordre til, at du selv søger og følger relevante hashtags, så du kan få ny information og viden ind og holde øje med det. Du kan også bruge det, der er for eksempel det, der hedder ledige stillinger, eller ledig stilling, så kan man jo bruge det her til at holde øje med det. Og du bruger simpelthen søgefunktionen, den øverste venstre del i søgebaren, der søger du efter det der hashtag ledig stilling. Eva, hun har været i gang i går med lige at opdatere den her i forhold til, hvad det er for nogle hashtags, man kan bruge. Og nu ved jeg godt, den her, der hedder jobs, så sidder man og holder fast, der er næsten eller over 900.000. Det er selvfølgelig, fordi det også er job på engelsk eller andre sprog. Men I kan jo se nogle af de her nede. Jobopslag 22.000, der følger det. Jobsøgning 1.100, ledig stilling 1.000 cirka, og så videre, så videre. Så gå ind og søg efter de her, og hvis du selv poster noget, så ned i bunden af teksten, så skriv de her ind. Husk lige at lave et lille, hvad hedder det, mellemrum, så når du laver et opslag herover, nu viser jeg bare lige hurtigt her, hvis jeg nu har lavet en tekst, hvor jeg har delt noget omkring mit opslag, så hernede, så vil jeg måske skrive karriere, det kan være, jeg skulle skrive jobopslag, og grunden til, at jeg gør det, det er jo for at håbe, at andre, der følger det her, også kan se, og så kunne det være, at jeg brugte
ledig stilling, fordi den er der også en pænt antal, der følger. Så skriv dem her nede i bunden, når du poster noget. Hvis I vil have lidt mere inspiration, vi har ikke så meget, vi kan nå af tid på det der, så vil jeg jo anbefale, at I går over på den hashtag-guide, som Eva har lavet over på vores website. Den ligger helt kvitterfrit og gratis at bruge. Og Eva har også lavet en oversigt over alle de her forskellige hashtags, som man kan se der. Så over og kig på den, vil jeg anbefale. Jeg ved, Eva, du kan måske lige slå til med linket til guiden. Vi nykker dig nærmest afrundingen på det, så vi også kan komme i gang med spørgsmål, men det her det er lige respekt for dem, der skal gå her om 5 minutter. Jeg vil runde af med den her del, der handler om de der 9 punkter, der hedder, at du er simpelthen nødt til at eksekvere på de her ting. Hvis ikke du gør noget, så sker der ikke noget. Og det er det, der jeg siger. Man kan godt sidde og vente på, at der er en headhunter, der finder dig, men så kræver det i hvert fald som regel, at man har nogle meget, meget særlige kompetencer. Hvis man er en god, dygtig medarbejder, men med nogle, kan man sige, lidt brede kompetencer, så tror jeg så meget på, at det er vigtigt, at man får lavet noget i hverdagen. Og det kan du jo gøre ved, at du får besluttet dig for at lave det, vi kalder for social, normalt kalder vi det for social selling, nu er det så social job seeking, altså gå i gang med at lave nogle indsatser i dagligdagen, for ekspederet invitationer, sendt ud, accepteret dem, du skal, hvad hvis du er i tvivl, så spørg, for at svare på beskeder, kommentere, like, lave et opslag og sådan nogle ting. Det skal være de her ting, der i høj grad hjælper dig til at komme ud og blive synlig og skaffe de her samtaler. Så selvom det kan være svært at lige komme i gang med det, så er fordelen jo, at når du nu begynder at lave nogle af de her indsatser, så kan de jo heldigvis duplikeres. Altså meget af de her beskeder, jeg nævnte, de her servicebeskeder, når først du har lavet skabelon til det ene, så er den jo lidt nem at tilrette og skrive til en ny. Så kom i gang med det her eksempering, det tror vi meget på er vejen til at få de her samtaler, der kan lede dig over til at få et job. Ja, jeg vil runde af på selve den her del ved at sige, at hvis du synes, det her det var interessant og spændende, den her måde, vi tænker på, så er der heldigvis mere at hente i forhold til det her fri. Vi kan godt lide at dele ud af vores inspiration, og det ligger alt det her, jeg viser nu, det ligger helt kvit og frit. Du skal ikke aflevere e-mailadresse eller noget for det. Først og fremmest så vil jeg anbefale dig til at gå over og besøge vores website over på, der er et punkt, der hedder gratis viden, der ligger masser af ting der. Jeg vil måske også opfordre dig til at hoppe med på Headhunter-webinaret her den 25. januar. Det er også gratis at deltage, og det kan du tilmelde dig på inde på vores website. Der ligger også andre webinarer. Hvis du eksempelvis arbejder med salg, så har jeg et webinar her kl. 13 sammen med Leon Bødig. Jeg vil også opfordre dig til at gå ind og følge os på vores virksomhedsside. Der er altid nogle tips og tricks til, hvordan man arbejder med LinkedIn. Hvis du skal have lidt inspiration til det her med, hvordan man kan arbejde fokuseret med jobsøgning og også det her jobsynsglæden, så PowerJobsøgning, som jeg nævnte tidligere, er også god at følge. Og den sidste anbefaling i den her sammenhæng, det er det, der hedder ugebrev for ledige, at du måske går ind og følger dem. De fortæller tips, tricks, idéer og giver noget status på jobsøgende, masser af ting. Igen, det handler kun om, at du tilmelder dig på deres. Der er ingen penge involveret fra vores side, det er bare et sted, hvor vi synes, de gør det rigtig godt, de plejer så nævner os fra tid til anden. Og så vil jeg ellers bare sige tusind tak, fordi I lyttede. Dem af jer, der skal gå nu, I får tilsendt et link med en replay-udgave i den her del, og dem af jer, der har mulighed for at blive og lytte til at svare på spørgsmål, der går vi ellers bare i gang nu med at svare på spørgsmål. Og tusind tak for alle jeres spørgsmål og alle jeres positive tilkendegivelser. Og igen, som Leif han siger, altså hvis I bliver nødt til at gå, så kan I jo selvfølgelig også høre svarene på alle de spørgsmål, som vi kommer til at gå igennem nu her efter webinaret i den der replay, som bliver sendt til jer. Og tak for de søde ord. Ja. Nå, jeg tænker, vi spoler... Spørgsmål, Eva. Lige til dem, der også må lige er på vej ud af døren. Hvis I ellers synes om den her form, I kan se, vi prøver ikke på at sælge jer noget som helst, det handler alene om at hjælpe jer. Hvis I synes, det var godt, så hjælp os med at få spredt budskabet, så vi kan få andre jobsøgende ind. I dag har der været næsten 200 tilmeldte, men der er plads til mange flere. Så spred gerne budskabet, hvis I synes, det var spændende, så del linket til tilmeldingssiden. Fortæl om det i jeres netværk til jeres venner og familie og sådan nogle ting. Vi kan lige så godt hjælpe så mange jobsøgende som overhovedet muligt med at få lidt hjælp i forhold til LinkedIn, som er en vigtig del af det at søge job nu om dagen. Ja, og vi kører et lignende webinar igen den 8. februar, så om en lille måneds tid. Ja. Yes, der er masser af spørgsmål, så jeg synes bare, vi skal komme i gang. Jeg har lige spolet helt tilbage til starten, så vi kan lige genopleve noget af alt det, som vi har været igennem. Der er et spørgsmål fra Michael her. Hvordan bruger du den lodrette streg i din tekst og gør den tekst mere søgbar?
Ja, men hvis vi lige, jeg skal lige kopiere herover de andre spørger linket til siden, den ligger lige i teksten nu, eller Ja. der, Yes. Og den ligger der til nu. Lad os starte baglæns, den gør ingen forskel i forhold til søgningen, den forbedrer det ikke. Det er rent visuelt, at den sådan set kan være med til at gøre det lidt nemmere at overskue, når man nu bruger de her streger her, det I kan se, den lige den er her, som sådan skiller. Altså det er egentlig, fordi den optager ikke så meget plads igen, hvis vi lige tager det der i forhold til de der 220 tegn og de 70-80 tegn, så fylder den ikke super meget. Så det er egentlig bare sådan en streg, den er, det er jo den streg, der er på jeres tastatur. Hvis nu sidder jeg med en Mac, så trykker jeg på Option og så I, så får jeg sådan en streg på et Windows-tastatur. Eva, ligger den ikke Ja, oppe? den hedder Alt GR, og så oppe lidt hvad hedder det, oppe til højre ligger der sådan en streg, så det er den, vi skal trykke på, sammen med Alt GR. Ja, og hvis ikke I kan finde den, så går I bare ind på Eva som min profil og kopier. Og vores ja. Tekst. Når man først har den taget den en gang, så har man jo ikke brug for den yderligere. Nej. Ja. Godt. Ja, men tak for et godt spørgsmål. Så er der også en her om feltet bør være på engelsk. Det er Birte, der har stillet det spørgsmål. Ja. Jamen godt spørgsmål, Birte. Jeg synes, hvis vi lige starter på en eller anden måde ved at sige, at det rigtig vigtige er, at man bruger LinkedIn korrekt med de funktioner, de har. Hvis man begynder at vil have det der med at have både dansk og engelsk, så er det rigtig vigtigt, at man bruger det, der hedder sprogfunktionen. Og den kan jeg faktisk lige vise her. Nu vil jeg måske gerne lige låne den fulde skærm, Eva. Så i det her tilfælde, der kan I faktisk, nu prøver jeg lige at søge på Evas profil, så I kan se her, at jeg starter faktisk lige på en anden måde. Hvis I nu lægger mærke til, I kan forhåbentlig se her, at der står det faktisk på dansk med mine menuer. Så jeg lige nu bruger jeg sådan en dansk udgave af LinkedIn. Så når jeg søger her efter Eva, så vil der komme i hendes danske eller den professionelle overskrift. Og når I går ind og søger på den her, eller går ind på hendes profil, så bliver det også vist på dansk. Men da Eva har lavet både en dansk og en engelsk udgave af hendes profil, så ligger valgmuligheden heroppe for, at jeg kan trykke på English, og så vil den vise det, hun har skrevet ind på engelsk. Det vil den faktisk også i forhold til hendes omafsnit, og det vil den også gøre hernede i hendes erfaringsafsnit. Så det Eva har gjort her, det er simpelthen at lave både en dansk og en engelsk version. Det kræver selvfølgelig noget ekstra opdatering. Nu kan man så sige, hvis man, når man først har lavet profilen, så sidder vi jo ikke og retter i den hele tiden. Så i den her sammenhæng, der er det jo en, man opdaterer en gang for alle, og så bruger man måske et kvarter om året på at sureføre den. Men det, der er fordelen ved at gøre det, det er, at Eva får faktisk dobbelt op på søgninger, fordi nu har hun jo to gange professionel overskrift, hun har to gange omafsnit, og det gør jo, fordi den er også der på dansk, nu kan vi bare se, at der står der expert og ekspert, bare lige for at tage det ord. Så jeg vil sige, jeg synes, måden, du skal gøre det på, Birte, hvis du vil have den på engelsk, men jeg ved godt, det ikke er det, du spørger om, jeg skal nok svare om det, det er ved at bruge den her funktion, hvor man laver det. Og hvis jeg lige skal vise jer, hvordan man gør det, så trykker man på dig, vis profil, så var der den her tilføj profilsektion. Hvis jeg så scroller ned i bunden, så er der en, der hedder understøttet sprog. Hernede, der kan jeg tilføje en profil på et andet sprog. Så jeg har altså stadig kun én profil, men jeg kan lave flere sprogversioner af de her ting. Og så sidder man ellers og taster det ind på det sprog, som det skal være. Men for at svare, Birte, på dit spørgsmål omkring, det skal være på engelsk, så vil jeg sige, nu tager jeg det, Flemming Lund, han siger, hvis du søger jobs i Danmark, og det er danske virksomheder, og føret af jobopslagene, du ser fra dem, de er på dansk, så er det rigtig fint at have en dansk sproget LinkedIn-profil, hvis du søger ting i internationale koncerner, og eller du kan se at jobopslaget på engelsk, eller send ansøgning på engelsk, så er det måske en god idé, at man arbejder på det her med at lave profilen og have to sprogversioner af den. Jeg vil ikke anbefale som sådan, det er også det Flemming siger, at så begynder man at have sådan et halvt dansk og et halvt engelsk omafsnit, fordi når jeg nu går ind her, nu kan jeg jo lige se her på, igen, hvis jeg nu lige går ind på Evas profil, så når man går ind på hans profil, så viser den jo primært her, at lad os nu se, Eva havde lavet den første halvdel på dansk, og den anden halvdel på engelsk, eller omvendt, så vil jeg jo ikke se, at den er en vis del af det på et andet sprog. Så jeg vil anbefale, brug de rigtige sprogversioner til de her ting her. Og så er fordelen altså også, gevinsten er, at du får dobbelt op på antallet af søgeord. Ja,
Langt svar på et kort spørgsmål, men tak for spørgsmålet, Birte. Det var godt. Så har Karen også, hun har en kommentar her. Jeg tror, at man i privat indstillinger, privat liv og indstillinger, kan tillade, at alle kan se kontaktoplysninger, også af anden og tredje forbindelser. Og det er faktisk korrekt på mail-niveau, ja. Ikke på telefonniveau. Man kan godt sige, at alle må gerne se ens mail, men på telefonnummer er det kun, hvis man er forbundet, at man kan se telefonnummer. Ja, og lige netop den funktion, det er jo både fra LinkedIn side for at tvinge dig til at aflevere telefonnummer, og fordi at så får de sikkert en ekstra grund til, hvorfor de kan sælge en headhunter en licens ved at de sige, det kan du se den her oplysning her. Ja. Men det er rigtigt, man kan gøre sådan, at de kan se mailadressen, men de kan ikke se telefonnummer, og derfor er det stadig en god idé at have det med i omafsnittet. Ja, så spørger Morten her, hvor var det lige, at man kunne se sit niveau? Altså, om man er stjerneniveau, eller om man er på vej mod stjernerne. Ja, når du nu står på startsiden siden af din profil, så enten trykker du på dit lille billede her, eller så trykker du på dig og vis profil. Når man så scroller en lille smule ned til den, der hedder dashboardet her, den kommer her, dit dashboard, der vil du kunne se den her. Så hvis den siger stjerne, så kan jeg ikke trykke på mere, for så er den tjek, som den skal være. Den vil normalt vise. Ja, hvis man ikke er stjerne, så vil den komme op og fortælle, at du mangler at udfylde noget. Ja. Så det er der, man gør det. Og det kan man også gøre på mobiludgaven. Tryk på de lille billeder af dig selv op i den. Vis din profil. Så kan du scrolle ned til dashboard. Der kan du også se, hvilket niveau du har i forhold til din profilstyrke. Ja. Yes. Så har Helle et spørgsmål om kompetencer. Kan man ikke fremstå for bred, hvis man har 50 kompetencer? Altså det kan man sige. Jeg tror, det er lidt, jeg tænker, du skal se det sammen, Helle. Det handler mere om, at der kan jo, du skal se det igen i søgeordsmæssig sammenhæng, at jeg ved, for Flemming sidder jo ikke og går ind og tjekker nødvendigvis 50 kompetencer ved en person, hvis du ellers dukker op i en søgning. Det handler mere om, at du bliver fundet i søgningen. Så kan man sige, der hvor du selvfølgelig stadig skal prøve at lave lidt, måske lidt sanity check på det, det er, er der noget af den, hvor det smager lidt hen af det samme. Men hvis jeg nu var, nu arbejder vi meget med sælger, så nu er dem, jeg bruger som eksempler, at jeg vil i hvert fald bruge sådan nogle ord, der hedder, at det kan være pipeline management. Det kunne være et ord som kompetence, at man har det, at man er god til det der ordrestyring, pipeline opbygning, account management. Altså det handler jo lidt om, at afhængig af hvad kunderne, eller hvad det er, de virksomheder, der gerne vil ansætte, de søger på, at så dur det jo ikke, at man lægger sig op af et bestemt ord, hvis det viser sig, at virksomhed B vælger at bruge nogle andre ord. Så det er lidt den sammenhæng, du skal prøve at helgardere. På den her måde mere, end det handler om at vise, at man har masser af kompetencer. Det synes jeg ikke nødvendigvis, det gælder om. Nej. Thomas han spørger det lidt tilbage, måske faktisk til det spørgsmål med omteksten der, med om der er fordel ved at skrive på engelsk på sin profil, tænker jeg. Det var jeg god for din profil, ellers må du lige skrive det, Thomas. Jamen altså, kun hvis du søger job i udenlandske virksomheder, eller koncerner, eller jobopslagene er på det, der kan det give mening at gøre det. Ellers så ved jeg fra Flemming, at sådan helt generelt, hvis ikke der er noget, der indikerer andet, så er der ikke nogen fordel ved det. Fordi du, altså man kan også sige, hvis du endelig snakker, at du skulle poste noget på LinkedIn, så kan udfordringen jo rent faktisk være, at du, så konkurrerer du ikke mod 2,6 millioner danskere på LinkedIn, så konkurrerer du mod flere hundrede millioner, der skriver på engelsk. Så normalvis vil jeg sige, tænk i, hvem man kommunikerer til. Hvis det er danskere og danske chefer, der skal ansætte dig, eller rekrutteringsfolk, så skriv på dansk. Yep. Ja. Så er der et spørgsmål fra Hanne. Under erfaringer, hvis man er stoppet i sit job, det vil sige på spørgsmålet, er dette dit nuværende job, så svarer man nej. Så har jeg hørt, at man skal oprette en fiktiv stilling med stillingsbeskrivelse på jobs, man gerne vil have. Passer det, og hvordan gør man? Ja, altså man kan sige, det er hvad du har talt med Flemming om, ikke? Altså hvordan man ligesom får fortalt, hvad det er, man går efter. Ja, men man kan sige, hvis vi lige tager det i forhold til profilstyrke, så passer det lidt, at man kan faktisk ikke få all-star, hvis ikke du har en seneste stilling. Det man kan gøre, og du selv lidt er inde på der, det er jo, at du
vælger simpelthen at oprette en, nu, vi kan kalde det en dummy-stilling eller en fiktiv stilling. Og det, der så er vigtigt, synes jeg, og det er også ved det, Flemming han lægger vægt på, det er, at man kan jo trykke på plustegnet her for at oprette en ny stilling. Altså hvis jeg trykker plus her, hvornår jeg så startede, jamen det er jeg her i den her måned. At så er det jo super vigtigt, at du ikke bare laver en, hvor du skriver jobsøgende. Fordi det, der er altså ikke nogen headhunter, der søger på. Så skal du i hvert fald skrive jobsøgende inden for, nu finder jeg bare lige med, projektledelse. Så kan det være, at jeg brugte den der project management. Og det er jo lidt tilbage til også, hvad der så skal stå oppe i ens om, eller hvad hedder det, yes, overskrift, ja. Altså den, det skulle gerne ligesom passe sammen jo. Man kunne måske bruge noget, der mindede om det, hvis der man har tilpasset den, som Eva, ja, hun siger, ikke? Og så klart, hvad hedder det, så kan man jo ikke, altså her under virksomheden, der kan man jo ikke skrive noget. Min næste, nu laver jeg selvfølgelig lidt sjov med det, men altså at man gør det tydeligt, at det her er en dummy job, der er oprettet, men du skal gøre den for at blive fundet i søgninger. Så i den sammenhæng, der er det super vigtigt, at du tænker i, at den stilling, du opretter, den skal hjælpe dig med at blive fundet i den her ting. Så man kan sige, at det kunne være det ideelle job, men hvor man så skriver det her med, at du er jobsøgende inden for det og det. Og beliggenhed, det kunne så være den beliggenhed, hvor du ønsker at få det i. Og så tage stilling til, om du vil dele det her med netværket. Jeg vil jo sige, hvis man er jobsøgende, så synes jeg faktisk ikke, det er nogen dum idé, for så bliver de jo gjort opmærksom på, at du er jobsøgende inden for de her ting. Det, du så lige skal leve lidt med, det er, at der er nogen, der ikke sidder, så sidder de og trykker tillykke med den der. Det kan så gøre, at nogle gange er man måske, ah, det gider jeg ikke. De begynder de der tillykke med det. Hvornår starter du? Så slår man den der fra. Men formålet skal være at blive fundet med de her ting her. Yes. Så du gør det nede under din erfaringsdel og trykker på plus-knappen for at tilføje den her del. Ja, så er vi tilbage ved kompetencerne. Hvordan ændrer man på rækkefølgen i sine kompetencer? Altså det er sådan set, at som udgangspunkt så er kompetencerne lagt på forhånd i nogle forskellige grupper, så dem kan du ikke rykke rundt på. Det du kan rykke rundt på, det er, at du kan vælge, hvilke tre, som der skal være fremhævet. Ja, du kan faktisk også, Eva, rykke rundt på dem her. Når jeg er inden for gruppen. Nå, ja, det er rigtigt, yes, fordi ja, den er jo lavet, I kan jo se her, der er sådan en brancheindsigt, der kan jeg få lov, men jeg kan ikke få lov til at rykke den fra brancheindsigt ned til det, de kalder for interpersonelle evner, men inden for de her ting, der kan jeg få lov til at rykke det rundt, som det passer mig. Ja, og så kan du fastsætte tre, eller? Ja, hvilke tre vil du have, der skal være de mest repræsenterede? I den her sammenhæng. Så det kan man lege lidt med. Men igen, lidt tilbage til noget af det, vi snakkede om tidligere, det er at sørge for at gøre det egentlig så specifikt som muligt. Man skal i hvert fald ikke skrive en kompetence ind, så man er robust og forandringsvillig. Det er ikke kompetencer. Det er noget, altså det kan man altid diskutere, om man kan putte det ind eller andet. Det handler om noget personlighed. Det skal man ikke begynde at putte ind til de her ting. Sørg for, at det er sådan nogle ting, som folk vil søge på. Yes. Faktisk var så også lige det, fik du også sagt, det med sprog er også en kompetence, så hvis man har nogle bestemte sprog. Ja. Ja. Jeg ved fra Flemming, selvom man kan sige, der er jo en her lidt længere nede, der faktisk hedder, og det er altså fordi LinkedIn de er lidt mærke, der er faktisk en her nede under præstationer, der blandt andet indeholder, at man kan putte sprog ind på det. Men jeg ved fra Flemming, at når han søger, hvis I husker det skærmbillede med, hvad han kunne se, så er i en eller anden grund, så når han søger på sprog, så siger den faktisk, den kigger ned i kompetencer. Så hvis jeg var rigtig god til engelsk eller tysk, så ville jeg faktisk tilføje det som en interpersonel kompetence, så man er sikker på, at man også bliver fundet der. Ja. Ja, så er der nok det, som mere det generelt. Jan, han er kun iPhone eller mobilbruger, det vil sige, at han bruger ikke sin computer eller sin tablet. Så må du gøre det bedste, du kan på det her ting. Det bliver lidt mere bøvlet, det tager lidt længere tid, medmindre man skriver sindssygt hurtigt på mobil. Og så vil der være nogle enkle features, som, altså du kan for eksempel ikke skrive LinkedIn-artikler på en mobile phone eller mobiltelefon. Så altså, jeg vil sige, hvis du på nogen måder kan, ja, når man sidder og skal arbejde med de her ting, så tror jeg altså, at du kommer langt med at enten at låne en laptop eller købe en eller et eller andet, altså hvad hedder det, det kommer til,
Jeg ved ikke, om jeg sidder og smiler, men det kommer simpelthen til at tage timer ekstra at sidde og lave, hvis man skal lave meget af det her. Man kan godt sidde og prøve at opdatere profilen, og så tager det 2 timer i stedet for 1. Men at sidde og arbejde målrettet med at lave jobsøgning med kommentarer, lave indlæg og sådan nogle ting, det bliver i hvert fald op ad bakke at sidde og kunne og gøre det på mobil. Jeg synes, man skal, der må man låne en laptop i stedet og gøre de her ting. Eller en tablet med et rigtigt tastatur til eksempelvis. Ja. Eller hun spørger, kan jeg undgå, at mit netværk ser, når jeg laver nye opdateringer, for eksempel under job? At det viste du faktisk lige før, det der med, at du, hvis du laver et nyt job, så kan man stå til og fra, om man vil have, at netværket skal se det der job. Ja, altså hvis vi havde den her, hvor jeg nu sagde, nu opretter jeg den her dummy-stilling, så kan du vælge at slå den her fra, Helle, så slipper du i hvert fald for den der del. Men også hvis du har et job, og du går ind og laver ændringer på det job, så er den samme funktion der også, så den kan du også bare slå fra, hvis ikke du vil. Og det er rigtigt nok, at for måske for et par år siden, der var LinkedIn så lidt mere flink med at sende ud, at nu har den ene skiftet branchekode, eller fået nyt billede, eller så videre. Men der sker simpelthen så meget på LinkedIn for tiden, så der er ikke behov for at putte ekstra sådan nogle små opdateringer ind i folks feed. Så som udgangspunkt, så kommer der ikke rigtig så mange af de der opdateringer ud mere. Så det er mere, hvis du ændrer job, jubilæer osv., så kan den godt poste omkring det. Men igen, kan du slå det fra, hvis det er, at du ikke vil have det. Så det er også sådan en indstilling, man kan slå fra. Ja, hvis det er, det er i hvert fald meget sjældent, jeg ser opslag, Eva. Jeg ved ikke med dit feed, det er godt nok sjældent. Jeg tror aldrig, jeg ser det. Altså, hvis folk får et nyt job, så... Men fordi du går ind og retter i dit telefonnummer eller et eller andet, det ser jeg aldrig i hvert fald. Nej, enig her. Nej. Ja, så er der også et rigtig godt spørgsmål her fra Camilla. Om vi har nogle fif til, hvordan man udfylder og eller skal lægge vægt på i en, eller hvad man skal lægge vægt på i en profil, når man er ude i et brancheskifte. Det er et rigtig godt spørgsmål, fordi jeg tænker også, der er rigtig mange, der kan være, at man simpelthen... enten er nød, eller man har lyst til at komme ud i en ny branche? Jo, det er et godt spørgsmål, Camilla, og det er faktisk noget af det, som Flemming får tit i forbindelse med de webinarer, jeg holder med ham. Jeg vil sige, det råd, vi i hvert fald generelt taler om, det er jo, at du skal i hvert fald prøve at tage det bedste fra den branche, du kommer fra. Vi bruger typisk 2 eksempler, Flemming og jeg, når vi nu snakker om det på de webinarer, vi holder, der hedder, lad os nu sige, man kommer fra den finansielle sektor, de er jo, der er nærmest ikke andet at være afskedelser gennem de sidste 20 år med den finansielle sektor, i hvert fald når det gælder de klassiske banker. Så der er jo nogen, der kommer i klemme der og gerne vil videre. Jamen, så handler det jo om noget med det, som brancher, kan man sige, finansielle sektor, det er jo noget med systematikforståelse. Det kan være noget omkring, hvordan man bruger systemer, det kan være den analytiske sans, altså sådan nogle ting, der kendetegner det arbejde, man har siddet med. Hvis man nu kom fra, nu er hotel og kan man sige, hele oplevelsesøkonomien under stor pres, jamen en ting, der ofte kendetegner, hvis man kommer fra den branche, det er, at der er en enorm forståelse for service-gen, tankegang omkring de her ting, tilgang til at arbejde med kunder, kundeservice, alt sådan nogle ting. At man prøver at tage det bedste fra den verden, man kommer fra, og så blive en del af det her med, at man og i høj grad bruger, både i din, kan man sige, den professionelle overskrift, at du får fortalt, hvad det er for et sceneskift, du er i gang med at lave, og hvad du gerne vil lave nu, og så i høj grad nede under omafsnit forklare, for det første, hvorfor du gerne vil skifte scene, branche, industri, og så fortæller, hvordan er det, du ser, at du rent faktisk bruger det her til at være en rigtig dygtig medarbejder i en ny branche. Sådan vil jeg tænke det meget i, Camilla. Du kan jo eventuelt, Camilla, fordi nu kan man sige, jeg håber, at du kan bruge det der svar. Du har også mulighed for at deltage meget gerne den 26. Og så prøv at stille samme spørgsmål til Flemming igen, for at få endnu flere detaljer på det her. Men det er i hvert fald en del af det, jeg vil lægge vægt på, hvis i min anbefaling til dig. Altså, jeg tænker også, altså, som tiderne er nu, så er der jo rigtig mange, som er ude i brancheskift, så det er jo fint at være det. Men det er også godt, at du lige får det sat i scene i dine tekster. Ja. Og så tror jeg lidt, altså igen, som Flemming sagde, hele det der element med, at også, jeg tror, var det Hilde, der spurgte det, det var så i forhold til det med 50 kompetencer, det er, at selvom man så måske kan være lidt fristet til at tænke, jamen, så må jeg sørge for at gøre mig interessant i meget bred sammenhæng, det tror jeg, man skal passe lidt på med, fordi hvis det bliver for bredt, så bliver man heller ikke fundet på de her søgninger. Så prøv at snævre det ind i høj grad, tænk i de her søgeord,
Fortæl med i omafsnittet, hvordan du, hvad det er, du arbejder med tidligere, og hvad det bedste, du kan tage fra den verden, og bringe over i en ny verden. Ja, hvad man selv kan bidrage med i det skifte, man er ude i. Ikke? Ja. Ja, så er der også et godt spørgsmål fra Mette. Kan man gemme en invitationstekst, som man gerne vil hente frem, når man vil connecte med nogle flere, tænker jeg? Altså, at man mere eller mindre jeg bruger meget af den samme tekst. Selvfølgelig skal den altid lige spidses til. Men som udgangspunkt kan du ikke sådan gemme den nogen steder i LinkedIn, men du kan selvfølgelig lave et Word-dokument eller en eller anden notepad eller noget, hvor du gemmer dine tekster, som du bruger rigtig tit. Fordi det vil I opleve, hvis når I begynder at blive aktiv på LinkedIn. Altså der er mange ting, som man skriver igen og igen. Så lav sådan et tekstdokument med standardtekster, som vi også kalder det. Vi har faktisk sådan et dokument, hvor vi gemmer tekster, som vi bruger igen og igen. Så er det super smart at have det. Vi kan faktisk lige, det kan vi godt give som en lille bonus her, Eva. Hvis man går ind på ned i teksten, så skriver jeg lige her nu et link. Det link, I ser der, der kan I faktisk få nogle eksempler på forslag til beskedtekster. Det er så lavet i et Word-dokument, som man så kan gemme og jo tilpasse på den måde. Så gå ned og kopiere eller klik på det link, som I ser på i chatten, og så på den måde haps den over, og så laver jeg egen udgave. Men man kan ikke automatisere det over i LinkedIn. Desværre. Men det her, det er det næstbedste, fordi så sidder vi trods alt og kan genbruge meget af de tekster, vi har i forvejen. Ja. Yeah. Og man kommer tit til at skulle skrive det samme. Så ja, det er en god idé. Det var tæt på det samme, ja. Ja, præcis. Ja. Marianne, hun skriver her. Andre LinkedIn-eksperter med fokus på jobsøgning anbefaler Open to Work. I en søgning på kompetencer eller titel tydeliggør det dem, at man er klar til at gå et job. Men det er vi lidt tilbage til, at som i hvert fald, hvis man er, hvad hedder det, rekrutteringsperson, eller sidder og laver det professionelt, så går man ikke efter at finde ud af, om folk de er open to work. Det er ikke det, man søger på. Men man kan sige, ja, overfor ens netværk kan man selvfølgelig sige, så er det jo en hjælp, at okay, nu er jeg så på udkig efter nye stillinger, men det er bare meget sjældent, at man kan bruge sit eget netværk sådan direkte til at finde et nyt job. Det hænder selvfølgelig en gang imellem, men det er ikke det, der sker oftest. Nej, altså jeg vil stadig sige, lad være med at lytte til mig, lad være med at lytte til andre, lad være med at lytte til Eva, men lyt til Flemming. Flemming, han er trods alt headhunter, han sidder og bruger det her værktøj hver evig eneste dag. Og headhunteren siger, jeg kigger ikke på den der grønne, og hvis det endelig gør noget, så er de siger det der med det hjælp, husk det der med det der liggepest, som man kalder, når der er stået til salg for lang tid ude på ens hus. Det er altså det samme, man risikerer inde i den der sammenhæng. Og det, der gør, at du bliver fundet i job, det er det, jeg synes, nogle af vores kolleger, som LinkedIn-eksperter med det der søgning på det der, jeg ved, de elsker de der tal fra LinkedIn. Jeg tror simpelthen ikke på den, at det giver flere søgninger. Fordi i Flemming, han søger ikke på den del, han søger på kompetencer. Så jeg vil sige, jeg synes jo, igen, jeg kalder en spade for en spade. Jeg synes, det er lidt mere til at stemple folk som jobsøgende. Det er slet ikke derfor, I bliver ansat. I bliver ansat på grund af jeres kompetencer. Så derfor kan man godt skrive, at man er jobsøgende i teksten, men I skal blive fundet på grund af jeres søgeord. I skal blive fundet på grund af det, I deler og poster omkring de her ting. Det synes jeg er den væsentligste point med de her ting. Så det er i hvert fald det, headhunteren siger, at for ham handler det overhovedet ikke noget omkring det. Han kigger ikke på den der grønne. Den har ingen værdi for ham. Nej, jeg tænker måske over for ens netværk, der kan man i hvert fald få noget synlighed om, at man er åben for... Jo, men det er jo så der, hvor jeg siger, nogle af de debatter, der har været, Eva, de siger jo netop, nogle af de, og det er så dem, der sidder og ser, hvor de siger, nu ser jeg endnu sådan en grøn en, er det bare fordi vedkommende vil connecte med mig på de her ting, så tager sig. Ja. Man kan prøve det af. Vi tæller os bare med Flemmings baggrund også i en mente og tvivl på, at det overhovedet er det, der gør, at du kommer til at få job. Jeg tror på, at det er noget helt andet i form af dine indsatser og det, der står i profil. Ja. Og lidt i forlængelse af, når man nu har stoppet eller afsluttet sit seneste job, skal man så lave en fiktiv stilling med jobtitler, som man ønsker for, at man stadigvæk kan blive fundet? Det har vi lidt svaret på, men det næste faktisk er ret interessant, fordi hun har hørt, at profilen daler, hvis man er stoppet i job. Og det er jo lidt tilbage til den der profilstyrke.
Hvis ikke man har et aktivt job, så har man ikke udfyldt sin profil til fulde i LinkedIn's tanker eller i deres perspektiv. Så når du er jobsøgende, så er det smart, at man laver sådan en fiktiv stilling, hvor man beskriver, hvad det er, at man gerne vil lave fremover. Ja, og det er det der ind under erfaringsdelen, går ned under, hvor du har din jobs, tryk på plus, og så sørger for, at den er udfyldt. Jeg tror ikke, det går generelt ud over profilen. Det, der selvfølgelig kan handle om, det er jo, at den der nye stilling, der har man jo ikke 20 års erfaring i. Men søgemæssigt er det i hvert fald en rigtig god ting at gøre. Ingen tvivl om det. Ja, enig. Så er der også et godt spørgsmål fra Linda. Har I indtrykket af, at rekrutteringsfolk springer en ellers perfekt kandidat over, hvis man er på den gode side af de 50? Og det er ligesom os to, Leif. Vi er også på den gode side af 50. Så plus 50. Hvad snakker du om? Den gode side, det er jo den gode side. Ja. Så jeg tænker, Linda, du mener det. 50. Det er i hvert fald sådan, jeg mener. Ja, det er rigtigt. Altså jeg vil sige, Linda, at det er noget, som Flemming og jeg, vi tit får som spørgsmål under vores webinar. Og som Flemming, han starter med politisk korrekt at sige, at det er forbudt at fravælge på køn, alder, religion, race, alle de her klassiske ting, som man ikke må vælge fra. Han siger selv, at han synes jo, altså problemet er jo lidt, hvis man nu har en virksomhed, har et relativt ung team, og de så i headhunteren bliver bedt om at søge efter en kandidat, som skal passe mindsetmæssigt og sådan nogle ting, så kan det selvfølgelig være en udfordring, og man bliver fravalgt på den der del, men helt generelt, så taler Flemming, og det gør vi også meget i forhold til dermed, få nu sat fokus på de gode ting med dig selv, og synes det måske at få en med i dit omafsnit, og på den her måde kan sige, hvad er det gode ved, hvad kendetegner en, hvad er fordelen ved en 50+, og som Flemming han siger, du har flere hakker i livets bælte, du har måske en anden ro, du har måske en anden evne, du har prøvet, du har lavet masser af fejl, det har jeg i hvert fald, du ved, hvad der virker i høj grad, du har måske også ting, der ikke virker, du har sandsynligvis ikke børn, der er i småbørnsalderen, hvor der er børns sygedag. Altså, der er nogle andre ting. Du har et andet liv, der gør, at du kan levere en anden type kvalitet. Og det er jo en god idé, måske at få det her med den stabile arbejdskraft. Du er nok heller ikke typen, der smutter fra jobbet om 2 år. Det er jo trods alt en af de ting, Flemming han oplever, at så ansætter de en 27-årig eller en 32-årig, så 2 år efter, så skal Flemming finde en ny kandidat, fordi nu er vedkommende videre. Det er måske ikke det, du har interesseret i, Linda. Du kan måske godt se dig selv af de næste 5 eller 10 år i det her job, så slå på sådan nogle ting. Så Flemming siger i hvert fald, for ham er det ikke et fravalg, for ham kan det handle om, at det er en kvalitet lige fra. Yep. Så er der mere om Flemming. Han er en berømt person. Fortæller Flemming noget om, hvornår han bruger LinkedIn til at finde ledige profiler? Er det med det samme, eller har han allerede fundet profiler, der allerede er jobs klar til skifte? Altså, er det ikke attraktivt for headhunterne at finde folk, der kommer direkte fra et andet job og ikke sidder i en ledighedsperiode? Eller taler vi igen om kompetence frem for status? Helt klart det sidste. Altså Flemming er helt iskold. Det handler om at finde den rigtige, først at finde frem til den rigtige kandidaten masse, det vil sige, når han nu opretter en given stilling, så begynder han jo at finde, nej, allerførst så gør han det, han får jo et andet, jeg ved lige nu, der har han 6 ledige stillinger. Han får en opgave, og så starter han faktisk overhovedet ikke med at kigge på LinkedIn. Han starter med at gå i hans CV-database, hvor folk har registreret de her ting med kompetencer og baggrund, så han kigger først, kan jeg finde nogle potentielle kandidater, har jeg rigeligt i min CV-database? Hvis han ikke har det, så begynder han at tage brug i LinkedIn. Det kan også godt være, at han lige kigger i LinkedIn for at lave en søgning på at se, er der kan få et bedre og mere bredt ansøgerfelt ud af det. Men igen, tilbage til det faktisk det, du slutter spørgsmålet med. Det starter med, at han søger på kompetencer, fordi han vil jo gerne have den bedste mand eller kvinde til det her job. Blandt andet ud fra, nu bliver det sådan lidt lavpraktisk, at Flemming skal som regel, det er der rigtig meget af headhunter, der gør, er som regel nødt til at garantere, at de ikke leverer en kandidat, der smutter fra stillingen inden for de første 6 måneder, så skal han til at finde en ny. Så derfor er han i ekstrem stor grad interesseret i at finde den rigtige kandidat for at levere et ordentligt produkt, for ellers får han heller ikke sin betaling. Og det handler altså mere om at få den rigtige mand eller kvinde ind på det her job, end det handler om at få den, der er ledet ind.
Så det handler om kompetencer. Det handler ikke om status. Jeg siger lige, jeg kan lige se her. Nej, okay, lad os bare lige tage den der, Eva. Ja, ja, okay. Nå, men det er bare Helle. Hun skriver her, at bliver desværre jobsøgende fra den 17. i første. Skal jeg lave en ny fuldtidsstilling som jobsøgende? For eksempel, så mit netværk igen bliver opmærksom på, hvad, eller hvad er smart? Ja, den har vi også lidt svaret på. Altså igen, det er smart lige at lave sådan en ekstra hvad hedder det, stilling på din... Hvad tænker du? Ja, men jeg er enig i, hvad det jeg bare lige vil vise, det er lidt, at hvis man nu, nu gør jeg lige herover på LinkedIn, det jeg synes, man skal passe lidt på med at tro, at det er det, der løser det hele, det er, at nu siger vi, at der var Flemming faktisk med et aktuelt jobopslag, det var så helt tilfældigt. Det jeg synes man skal lidt passe på med den her profil, nu viser jeg lige den her, nu siger vi at det var mig der var Helle, så nu går jeg ind her og skal oprette den der stilling som vi lige har snakket om her med plustegnet, og så vælger jeg at dele med mit netværk. Personligt synes jeg at den forkerte tilgang til det, jeg vil slå den der fra, oprette den her så rent søgemæssigt bliver fundet, men det jeg synes man skal lave, det er jo at gå op og lave et reelt godt opslag, hvor man forklarer det her med netværket, at man har brug for deres hjælp. Og det jeg vil sige, jeg synes man skal, jeg kan i hvert fald sige, hvad man skal, jeg synes man skal lade være med at gøre, det er, lade være med at lave et indlæg, hvor man skriver, ja, så blev jeg også ramt af corona, hvad hedder det, altså ikke, jeg er blevet syg af det, men i min virksomhed har vi valgt at nedlægge min stilling, fordi bla bla bla. Så de her første tre linjer, til fem linjer afhænger man, jeg vil jo anbefale, at man putter et billede af sig selv på, så det bliver synligt, hvem man er. Men hvis man bruger de første tre linjer på at skrive om corona, så vil der være nogen, der bare scroller videre og siger, jeg orker ikke mere corona, man taler ikke om anden corona. Hvis nu man derimod brugte de første tre linjer, nu det her det er et opslag fra en virksomhedsside, det er ikke noget med job at gøre, men forestil jer, I havde et billede, hvor man smiler og ser imødekommende ud, kigger ud til netværket, som om man beder om deres hjælp, og så skrive, at man har brug for netværkets, den første linje, vil du kære netværk, jeg har brug for din hjælp til at få spredt budskab om, at jeg er jobsøgende, det kan du gøre ved at trykke på like-knappen, så budskabet bliver spredt, og så kan vi begynde at skrive mere, jeg søger stillinger inden for det og det og det og det. Og hvis jeg faktisk lige skal bruge et eksempel på det, min tvillingbror har selv været jobsøgende på et tidspunkt, måden han lavede det her opslag på, måske prøve at tage her, hvis jeg lige finder det, så lavede han følgende, jeg kan vise det her forhåbentlig, ja, her for 9 måneder siden, der lavede Preben det her opslag, hvor han så skriver, kære netværk, må jeg bede om dit hjælp i form af et like, i forbindelse med et projekt afsluttet, osv. osv. Så giver han en kort forklaring på de her ting, igen opfordrer til at trykke like, så det bliver spredt bedst muligt, og så har han lavet det, jeg kalder for et slideshow CV, I kommer faktisk til at kunne se det over på landingpagen, I får tilsendt senere, hvor jo Preben så, han træner sit netværk til at forstå, hvad er det, han rent faktisk er på udkig efter. Hvad er det, han der kendetegner? Hvad arbejder han med? Hvordan trives han? Hvor søger han job henne? Hvordan kan du hjælpe mig? Han vil gerne have netværkssamtaler. Tip dit netværk. Like mit opslag. Her kan du kontakte mig. Og det her opslag, som Preben han lavede her, det fik, I kan se her, 445 likes. Det fik faktisk over 30.000 visninger. 34.000 visninger. Så det er mere for at sige, Helle, at lad være med at trykke, det var min anbefaling, nu skal jeg lige finde min profil her. Jeg vil gå ned og oprette den der stilling, som vi snakker om her. Tryk på plusset, opret stillingen, men slå den der fra. Og så vil jeg altså bruge lidt tid på at lave et lækkert opslag, og så lave mit eget opslag. Brug præren, kopiere Prebens råd for usøget, bare lige sige, gør det selvfølgelig til jeres egen, men få lavet et fedt opslag, hvor man får mobiliseret netværket, fordi chancen for, at I får job i jeres eget netværk, er statistisk meget lille. Det vi altid kan bruge vores netværk til, det er at sprede budskabet i netværket og netværkets netværk. Så derfor skal det være meget centreret om, kære netværk, vil du hjælpe mig med at sprede budskaber med jobsøgende? Det kan du gøre ved at trykke like på det her opslag, og så give den noget, og der bliver spredt på den her måde. Ja. Det var svar til Helle. Og jeg kan lige se, Vibeke, nu er det, hvorfor kan jeg ikke se den nu, den er her. Det var bare, Vibeke, hun stopper den første i anden, og det er lidt det samme til dig, du må gerne lave en ny stilling, men det bedste er også at lave et indlæg for dig selv,
om, hvad det er, at du gerne vil lave fremover. Ja. Få dit netværk til at sprede det. Ja. Ja. Jeg havde lige en, Eva, inden du trykker på noget nu. Jeg kan se her, det er Samil. Hej Samil, tak for de søde og venlige ord. Det jeg lige vil nævne, Samil, for nu kan jeg se her, du deler med dine mange opsagte Lufthavns kollegaer. Jeg har faktisk prøvet at skrive til nogle af de diverse salgsdirektører i Lufthavn, som jeg er, hvad hedder det, connected med, men jeg hører ikke noget fra nogen af dem. Jeg har faktisk også skrevet til nogle af, kan man sige, jobcentrene omkring kommunen derude. Jeg hører ikke noget fra dem. Du må meget gerne sende budskabet til nogle af dem, der er chefer derude om, at hvis der er nogen, hvis der er behov for det, så vil vi meget gerne tilbyde helt kvit og frit at lave det her også specifikt for Lufthavns folk, der I er ekstra hårdt ramt. Så du må meget gerne sende budskabet videre om, at hvis der er nogen derude, der har lyst til, at vi laver et eller flere af de her for jer, så må I sige til. Det her, det selvfølgelig også kan bruges af alle de andre derude. Så giv gerne det budskab videre, hvis du kan. Ja. Så var der et spørgsmål fra Bettina her. Kan man se det CV, man har lagt ind, eller fjerne det igen? Altså hvis det, Bettina, hvis det er, jeg går ud, jeg tillader mig altid at lige skrive an, hvis det er det her, du har lagt ind under jobsektionen, hvor du, når du skal søge job, du kan ikke direkte se det, men det du kan gøre, det er jo så gå ind og fjerne det eller uploade et nyt. Så hvis du har et opdateret et, så gå lige ind, tryk på job, går vælg indstillingsfunktion, og så simpelthen upload det seneste, så er du sikker på, at det er det, der ligger der. Ja. Og så er der noget her omkring brancher. Man skal vælge en branche. Er det muligt at vælge to? For eksempel marketing, advertising og PR? Nej. Nej. Altså, man kan kun vælge en. Så vælg den branchekode, der passer bedst på det, som I gerne vil komme til at lave, hvis det er i brancheskifte, eller hvis det er, I gerne vil blive i den branche, I er i. Så vælg den branche, som I er i, hvor det passer bedst til. Men det er klart, det du kan gøre, det er jo den der jobsøgningsfunktion, hvor Michael har spurgt. Der kan man sige, Michael, derovre, hvis du tager den funktion, nu skal jeg vise dig rigtig knap her, den her, der kan du tilføje nogle flere, titler på de her ting her, der gør, at du hjælper den der vej der. Men selve branchekoden, der er der desværre kun én. Ja. Nu ved jeg så, hvis jeg lige må supplere over for Michael at sige, jeg ved for Flemming, når han søger, så fordi mange har simpelthen ikke opdateret deres branchekode, så er de for 10 år siden siddet i detailhandel, og nu er de kommet over i noget kursusvirksomhed eller konsulentforretning. Rigtig mange har ikke den der opdateret, så Flemming sidder ikke alene og søger på den. Han sidder helt sikkert også og søger på titler. Så han kan godt sige, jeg er på udkig efter den branche, men du skal også kigge på de titler, de titler, de titler. Så du, hvis ellers du sørger for at blive fundet på nogen, eller har opdateret på nogle af de andre nøgleord, så er der også en god chance for, at du nok skal komme med i en søgning. Ja. Så Sofie, hun skriver lige her, der er en tendens til at dele flere personlige indlæg, for eksempel tidligere indlæg om corona, hjemmekontor, om oplevelser med jobsøgninger og tilbage med stress og alt sådan noget. Så spørger hun en anden ting her, hvad er jeres tanker om det? Tænker måske, er det sådan noget, at det er det, man skal skrive om? Jamen altså, jeg tror, alt med måde, Sofie, vi kan i hvert fald lige, hvis vi lige starter det ene sted, hvor jeg ser nogen hoppe ud af en forkert tangent, synes jeg, på LinkedIn, og det er jo, at jobsøgende bliver ofte rigtig gode til at være på LinkedIn, og er der ofte. Og der ser jeg nogen, der lige pludselig synes, at, og det er ikke fordi, vi føler os ikke troet i forhold til at være LinkedIn-eksperter, eller specielt interesseret i LinkedIn. Men man kan sige, det hjælper jo ikke noget, at nu, vi anbefaler normalt, at du laver et opslag om ugen på din profil, Sofie, 1-2 opslag om ugen, så hjælper det jo ikke noget, at man, lad os nu sige, du lavede en om ugen, Sofie, at så 4 opslag på en måned, de handler omkring, nu er der kommet den her nye LinkedIn-funktion, eller den der feature, og så fik jeg før også lige skrevet om, at det er altså øve med alt det her corona og sådan nogle ting. Altså, sørg nu for, at når I piper ud i jeres netværk, når I laver et opslag, så lad den primære del, hvis det er 4 opslag på en måned, man poster, så tror jeg, at jeg vil sørge for, at 3 af opslagene, de handler om min faglighed, min konkrete faglighed. Prøv på en eller anden måde at bringe den i spil, hvordan man bruger sine metodikker. Og så kan man jo have et opslag,
hvor man prøver at få det til at handle om noget andet, om det er jobsøgning, hjemmekontoret, hvordan har du tips og tricks til, hvordan jeg kan blive bedre til at bruge Zoom, eller hvordan bruger du det her med at bruge den her funktion på LinkedIn? Hvis man laver 6 opslag om måneden, så kan man måske bruge 2 til de her diverse, hvis man laver 8, så lidt det samme. Jeg tror bare, det er vigtigt, at man laver den der balance i det. Men der, hvor det er godt, Sofie, det er jo at få nogle af de her personlige ting ud. Det må bare ikke være det, der fylder det lidt. Jeg ser nogle jobsøgninger, hvor jeg sidder og tænker, hvad er det egentlig, du laver? Altså, hvad er du på udkig efter? Så find sådan en god... Brug måske sådan 80-20 eller 80% af det. Det bør være noget, det peger på dine kompetencer og person. Og så de sidste 20%, de kan handle omkring andre bløde ting. I skal have jeres egen agenda for, hvad I vil have ud af at være på LinkedIn, og det skal ikke være at fortælle om tips og tricks inden for alt muligt andet, men fokusere på det, som I gerne vil arbejde med, fordi det er det, folk de gerne skulle finde jer på, at I er gode til det, som I nu gerne vil komme i gang med at arbejde med. Og så tænk lidt også, det gælder ikke kun Sofie, det gælder alle sammen, også lidt, prøv lidt at huske, at der er jo flere platforme, hvor vi kan kommunikere på, altså man kan jo have Facebook, man kan have Twitter, man kan have Instagram, man kan have LinkedIn at sige, men sørg nu også for at putte budskaberne hen, hvor de egentlig bedst hører hjemme. Jeg er selv meget aktiv på Twitter, elsker at være på Twitter. Der er det meget politik, personlige holdninger, lovorden, forskellige ting. Det vil jeg aldrig begynde at skrive om på LinkedIn, fordi folk vil blive snot forvirret, hvis jeg begynder at blande de budskaber ind i det der. Så skal det i hvert fald være erhvervsrelateret politik. Så overvej også at bruge de forskellige kanaler i den her sammenhæng. Yes. Så er der lige et par spørgsmål om hashtags. Skal vi både bruge hashtags, når vi for eksempel kommenterer? Altså, man skal i hvert fald bruge hashtags, når man laver indlæg. Du kan også godt bruge det, når du kommenterer. Det bliver bare ikke søgbar, eller man kan ikke ligesom klikke på dem i en... Det kan du faktisk give. Nå, ja. Der kan du bare se. Ja. fordi jeg ikke bruger hashtags særlig meget i at kommentere. Men ja. Det kan man så godt. De er faktisk klikbare nu. Så man kan sige, Michael, jeg bruger ligesom Eva, så er det heller ikke, fordi jeg bruger hashtags kæmpe meget i selve kommentardelen. Men jeg gør det faktisk nogle gange, hvis jeg nu er ved at løbe tør for tegn, eller jeg gerne vil have, at man... Fordi det bliver også fremhævet, det kommer til at stå i fed skrift. Så det, brug det lidt en gang imellem. Prøv at få lidt erfaring med det. Hvis man sidder og har et eller andet debat omkring et eller andet givet emne, så kunne det jo være at slutte af med 1 eller 2 hashtags. Men man kan faktisk klikke på den nu. Men i hvert fald, når I skriver indlæg, så er det en god idé. Ja. Så er der også lige spørg, hvordan man følger de der hashtags. Det ved jeg ikke, om jeg lige kan vise det. Du gør det. Den er lidt bøvlet fra LinkedIn-side, fordi de har lavet lidt om. Lad os nu sige, at jeg gerne vil søge efter ledig stilling og følge det hashtag. Så op i søgefeltet, så siger jeg hashtag, og så siger jeg ledig stilling. Så trykker jeg enter for at få søgninger. Så kan I se her. Og det der, hvor jeg siger, nu har de altså gjort det lidt bøvlet, fordi tidligere kom den og fortalte, hvor mange det var her. Så man skal egentlig lige finde et opslag her. Der kan I faktisk se, at Flemming har lavet et opslag, hvor der er det på. Så jeg er nødt til lige at finde et opslag, hvor det bliver brugt på det her tilfælde. Så i det her tilfælde, der går vi ind på Flemmings opslag, og så klikker jeg på det hernede, nede i stilling. Og nu kan I se her, 1074, så kan jeg gå ind og søge den her nu. Der er et andet ninja-trick, som vi lige kan dele med jer, fordi det her er altid en bøvle, så skal man finde en, der gør det. Det andet er, nu er der jo den her webadresse, I kan kun lige ane den her, men hvis man nu bruger og gemmer den her webadresse, bookmarkeren, jeg har simpelthen lavet et bookmark, og nu skal jeg nok dele det med jer herovre, så I alle sammen kan se det. Så hvis I nu har den her, nu kan jeg ikke huske, hvad var det, der spurgte, Eva, var det? Yes. Nu kan jeg lige huske. Okay, men det her link, Michael. Michael, hvis du klikker på det link, jeg lige har puttet over i chatten, og du så gemmer det, så kan du simpelthen, når du klikker på det, så kan du bare gå op i, hvis jeg nu vil søge på DK-job, så ændrer jeg bare det sidste ord i min søgning i webadressen, og så går jeg direkte over og gør det på det. Jeg ved ikke, hvorfor LinkedIn har gjort det så besværligt på den anden, men nu kan du så bare opdatere det på den måde. Så brug det der link og gem det. Yep. Så har vi også et sortiseringsindeks, det har vi faktisk ikke snakket om i dag. Ellers, man håber, altså jeg bruger, det er Michael, der skriver, at jeg bruger sortiseringsindeks, SSI, for at se, om min eksekvering virker. Er det en god måde at måle sin jobindsats på?
Jamen det kan det sagtens være, Michael. Altså man kan sige, Total Selling Index, jo, som jo egentlig er lavet som en sådan en indikator på, hvor aktiv du er med salgsøjne. Men den kan helt klart også godt bruges i forhold til at finde ud af, hvor aktiv du generelt er, fordi den måler jo på fire ting. Et, hvor godt er din profil udfyldt. To, bruger du søgefunktionen tilpas meget til at lede efter jobs, personer og den slags. Tre, er du aktiv på LinkedIn? Og fire, har du et godt netværk, du interagerer med? Så på den måde, der kan du sagtens bruge den som, altså jeg vil jo i hvert fald, du kan i hvert fald bruge den på, sørg dig for at holde kadencen i forhold til at være aktiv på LinkedIn. Den vil jeg bruge, specielt den der nummer tre. Og så også vil jeg også sikre, at etteren der med din profil, at den er godt udfyldt. Så det synes jeg jo et eller andet sted, og hvis I andre ikke lige ved, hvad det er, så laver jeg lige her et link. Man finder den inde på linkedin.com/sales. Man kan, det er bøvlet at gøre via mobilen, men i hvert fald på desktop, hvis I går ind og besøger den her adresse, jeg nu har tastet over i den. Så det kan du sagtens bruge den til, Michael, og så ligesom sige, sørg du for at holde dig til ilden med de her ting. Når det så er sagt, så kan man sige, pas på med at være for ensidig med at fokusere på tallet, fordi det fortæller jo kun, hvor hurtigt speedometeret det viser, altså hvor hurtigt du kører på LinkedIn. Det fortæller jo ikke, om du havde en fed tur på LinkedIn, om du fik noget ud af det, eller du kørte råden. Så det er en aktivitetsmåler. Mærk også efter, om det giver det, det skal med de her, om du skal ændre lidt fokus, om du skal ændre lidt på de indholdstyper, du laver. Yep. Så er der et spørgsmål fra Leif, eller fra Jørgen til Leif. Så han mener, at han har set, at du har skrevet, at man skal have sine opslag liket og kommenteret osv., men man skal ikke have dem delt, eller man skal ikke dele, da det bryder algoritmen. Er det korrekt? Det er ikke korrekt, at det bryder algoritmen. Det har intet med algoritmen at gøre. Det har noget at gøre med, at jeg som, hvis vi to er connected, Jørgen, så handler det faktisk om, at i mit netværk, når jeg nu sidder, du behøver ikke at slukke din skærm, det er egentlig bare lige for at vise herude i feedet, at når jeg sidder og ser på mit feed her, og går det igennem, så vil jeg jo egentlig helst se dem, som jeg er i netværk med. Så når folk begynder at lave delinger, så har det bare ikke, det har bare ikke den samme effekt, når man rent faktisk begynder at dele de her ting. Og det har, som sagt, det har ikke noget med algoritmer at gøre, det har noget med, at vi egentlig bare, vi har det fint med at se noget, der er liket et opslag, men de der, hvor det bliver sådan nogle halvforkølede, hvad hedder det, delinger, de har bare ikke den effekt, fordi at netværket interagerer ikke med de der, og på den måde handler det selvfølgelig om algoritmen, fordi den holder øje med, om vi interagerer med et opslag, eller om vi ikke gør. Og der er det bare at sige, at når vi deler noget, så er det jo, hvor vi egentlig tager et opslag og prøver at gøre det lidt til os eget, hvorimod hvis vi nu bare, hvis jeg nu vil, hvis jeg lavede det her opslag, hvis jeg vil like det her opslag for tegn, og have det spredt til mit netværk, så er det egentlig bare at trykke synes godt om. Så det har egentlig ikke noget at gøre med algoritmen, den straffer, det har noget at gøre med, at dit netværk vil bare hellere se, at der er delt ting. Og der, hvor det giver mening i forhold til, har en betydning i forhold til jobopslagene, eller undskyld, de her delinger. For eksempel det der, jeg viste, nu så I med hvad hedder han, Preben før. Da, hvis Preben havde lavet det her som, eller han, med den måde, han havde lavet, og han havde opfordret folk til, at det skulle deles, så havde han aldrig fået 33.000 visninger. Så havde han aldrig fået den her, fordi så var det blevet flyttet ud på en andens profil, og så skulle det ligesom være den andens profil, der stod og vouchede for det præm, han skriver. Hvis man derimod bare det positive ind, trykker like og opfordrer netværk til det, så bliver der hældt mest mulig benzin på det primære opslag. Jeg kan lige vise jer, bare lige for at prove my point. Nu skal I se her. Det er altid nemmere at påstå, det er nemmere at prøve at vise det. Nu skal I se det her opslag her, jeg har lavet i går. Hvis I nu ser det her, er du jobsøgende? Jeg skal lige tjekke, at det er det her faktisk. Ja, nu skal I se her. Det her opslag her, jeg tror godt lige, at jeg vil låne hele skærmen med, hvis folk kan se detaljerne. Det her opslag, det lavede jeg for næsten præcis et døgn siden i går omkring frokosttid. Det har fået, hvis jeg lige refresher billedet, så kan I se det. Det har fået 4.707 visninger, det har fået 72 synes godt om og 13 kommentarer. Hvis jeg så går over på statistiksiden her og kigger for at se, hvem har delt det, kan jeg nemlig se herovre på de her ting. Så når jeg nu trykker på videredelinger, så kan I se her, der er en, der hedder Helle, der har delt det her opslag.
Der er ingen, der har reageret på det. Så er der en, der hedder Marianne. Hun har fået 4 likes, og det er en af dem er mig, og kommentaren er for mig, der siger tak, fordi hun deler. Kim, 4 likes, 2 kommentarer. Den ene er for mig, den anden kommentar er også for mig. Så det er bare for at vise jer, det giver meget, meget lidt spredning at få det ud via delinger. Det, der virker, det var pointen også herop. Det er helt normalt. Det er, at folk kommer ind og trykker like på opslaget på den her måde. Det håber jeg svaret på spørgsmålet. For Jørgen. Yes, det er rigtigt. Ja. Ja, Helle hun spørger her. Kan det betale sig at tilkøbe premium version af LinkedIn? Godt spørgsmål. Nok, eller ja, man kunne sige også i det hele taget. Jamen altså, ja og nej Helle. Altså forstår du måde, at der findes jo den, der hedder Jobseeker, eller hvad er det, Premium Job, Career tror jeg den hedder. Generelt dækker Premium over deres betalte versioner. Der er noget, der hedder Sales Navigator, der er noget, der hedder Recruiter, der er noget, der hedder Business, der er noget, der hedder Career. Det man typisk får ud af at købe premiumprodukterne, det er et, du kan se alle dem, der har kigget på din profil i de sidste 90 dage i gratisudgaven, der kan du kun se de seneste 5. Du kan sende, du får typisk, hvis det er careerudgaven, så får man 5 indmails om måneden, altså det vil sige, at man kan sende mails til personer, man ikke er connectet med, men det problem kan man jo løse ved at connecte med folk, skrive en god connect-tekst, så kan vi jo skrive beskeder bagefter. Så får man typisk lidt bedre søgemuligheder. Man har ikke samme begrænsning på søgninger, som man har på gratisudgaver. Man kan søge lidt mere på den. Og så er der nogle videoer, man kan se via LinkedIn's learning system, som man faktisk kan tage som kurser og få tilføjet på sin LinkedIn-profil. Jeg vil sige, Helle, jeg oplever nogen, dem der bruger det rigtig meget, de kan have lidt glæde ud af det, men jeg tror flertallet, de vil få mere ud af at koncentrere sig om at bruge gratisudgaven til at skrive indlæg, artikler, alle de her ting, det kan du jo lave på gratisudgaven. Det du kan prøve, det er jo, at man kan prøve premiumudgaven gratis i 30 dage, og så se, giver det mig noget ny funktionalitet, nogle nye ting, som giver mig værdi i min jobsøgning. Så tomfingerregel sat, hvis jeg får pistol for hovedet, så vil jeg sige, spar penge og brug krudtet på noget andet. Reelt set, prøv det af. Det kan jo være, det giver mening for dig, men prøv den der 30-dages gratisudgave. Yep. Vi har masser af spørgsmål endnu. Marianne skriver her, at det nye er præsentationsvideoer. Tror I på det? Og hvis den vel og mærke er lavet professionelt? Jeg tror, vi skal dele den lidt op i flere ting. Den ene ting er, at helt overordnet, så kan man sige, uanset om man bruger billeder, pdf'er, tekst plus billeder og sådan nogle ting, så er der en ting, der går igen over det hele, det er, hvis det er eksekveret dårligt, så virker det ikke. Så man kan sige, uanset om du laver videoer, eller du laver pdf'en, som jeg viste, Preben havde lavet, eller man laver et billede og sådan ting, så skal det være lavet godt. Hvis man har sådan lidt halvtravlt og jamen, jeg skal også bare have det her budskab ud, så virker det ikke, uanset om det er noget andet. Så det er sådan den overordnede præmis. Der, hvor videoer kan virke, det er, at hvis det er lavet, nu bruger du selv ordet professionelt med, at man tør for at komme til pointen med det samme, fordi når vi sidder og scroller på feedet, så sidder jeg jo ikke, altså det hjælper ikke noget, man har sådan en video, hvor der flyver svaner forbi, og de 10 minutter kommer op i luften, og der er lys på, der sådan bliver solnedgangen bliver filmet, eller solopgangen, og der er sådan dejlig blid musik, og så er der gået 10 sekunder før folk er kommet her, så er jeg altså forbi det. Hvad var det nu, han hed, Eva Preben? Han hed Sørensen. Jeg kan vise et eksempel på en Preben her, som har været på kursus også på et tidspunkt. Han lavede faktisk i forbindelse med, at han blev jobsøgende. Nu skal jeg lige prøve at se, om han stadig har den. Den ved vi i hvert fald virker, fordi den var med til at give ham job. Og der lavede Preben, nu skal vi se her, han siger også tak. Den er faktisk her, den her. Der kan man sige, Preben han har fået lavet en video, og det er jo en, han, jeg kan faktisk ikke hvem der har lavet den for ham. Men den her video, søn. Den er halvanden. Er det hans søn? Ja, okay. Den viser netop, hvor er det, han søger inden for, hvad er det salgsjob inden for byggebranchen. Han har lavet sådan en god, han har også været god med det her, et kære netværk med at bede om et like. Den har fået 7.100 visninger, 210 likes. Det er et godt eksempel på en konkret en. Der er Marianne, hvor jeg ser til gengæld, og det er desværre nok 80% af de videoer, jeg ser, de er simpelthen enten for kedelige, der er ikke noget tekster på, de er for lidt konkrete, og de har for lidt fokus på,
altså grund til Prebens virke, det er, at han er super konkret på, hvad leverer han, hvad er det, han gerne vil arbejde med, hvor vil han arbejde med, og hvad er det, der er hans styrker i de her ting. Det her, det gjorde, at Preben kom til samtaler. Dem der, jeg sagde 80% af dem, jeg ser, de er simpelthen for kedelige. Det bliver måske for meget mig orienteret, det bliver for meget effekter. Så eksekveret rigtigt, der kan det være super fedt. Eksekveret dårligt, så skal man ikke bruge det. Så man kan jo sige, hvis man ikke som Preben har en søn, der kan lave det her og få sat tekster ind på og alt sådan noget, og det bare bliver sådan en forkølet, nu står jeg lige og, hej, jeg hedder Leif, jeg søger job inden for det og det, og man ikke kan lave undertekster, så er det måske bedre bare at lave et billede, fordi en halvdårlig video, den får måske 500 visninger eller 200 visninger, hvorimod et godt billede, I kan se det, og PDF'en, som man jo kan lave måske lidt mere fred og ro, den kom ud til 33.000 Prebens vedkom. Hvis Preben har lavet en halvforkølet video, så har den fået 500 visninger. Ja. Ja. Jette, hun søger job i 2 vidt forskellige brancher. Hvordan tilpasser man sin profil, så headhunter ikke bliver forvirret, især omkring teksten? Eller især om teksten, står der. Ja, om teksten. Ja, altså hvad hedder det? Jeg ved, vi havde sidste gang, der havde vi faktisk et spørgsmål, der minder lidt omkring det, Jette. Og jeg kan huske, problemet med den, der spurgte, det var, at det var 2 meget forskellige brancher. Altså der var meget lidt overlap i de her brancher, og det gjorde et eller andet sted, at Flemmings melding var sådan lidt, at der blev vedkommende nok nødt til at vælge sådan lidt side, fordi de var sådan lidt, altså du søger det, hvorfor søger du det her? Så jeg tror, at det kan være en udfordring i den der sammenhæng, men når det så er sagt, og det var også Flemmings anbefaling, det er, at man må prøve at få det bedste ud af og tydeliggøre, at man søger de her 2 brancher, og så bruge omafsnittet til at forklare, hvorfor er det, du søger i den ene branche, og hvorfor du søger den anden, fordi det headhunteren, det sagde Flemming også, helst ikke må sidde og tænke, det er, eller andet, det er en person, der enten ikke ved, hvad vedkommende vil, eller så prøver man lidt at helgardere. Så det handler altså om virkelig at være klar i spyttet på nøgleordene i den professionelle overskrift, og så få uddybet, du har jo trods alt 2600 tegn til at sige, grunden til, der vil forhåbentlig være en fællesnævner ud over dig selv ja, som person i det, men det kan være fagligt, det kan være værdier, det kan være metodikker, det kan være baggrund, der går igen i, at hvad er det, du tager, der gør, at det kan bruges i begge brancher, sådan at den potentielle arbejdsgiver føler sig tryg i at vælge dig ind, som en, man tager ind på positivlisten. Yep. Ja. Så har vi et spørgsmål fra Linda omkring udtalelser, om udtalelser fra tidligere chefer og kollegaer, om de betyder noget på LinkedIn. Så det er faktisk ikke, om det var Flemming, om det er noget, han kigger på med udtalelser. Jo, jamen altså, hvad hedder det, som Flemming han siger, at altså udover, hvis vi tager sådan helt generelt, det er altid en god idé at tænke i på ens profil, og hvad hedder det, huske at have hvad hedder det, udfyldt nogle, altså for nogen til at give dig anbefalinger. Det bedste er jo, hvis jeg lige går herover og viser min profil, Eva, du behøver ikke at slukke, det er bare lige for at vise, at nede i bunden, der kan I jo se, hvem der har givet jer anbefalinger. Man kan jo gå ind meget nemt, når man kommer herned under anbefalingen, så kan man se, hvad har man modtaget, hvad har man givet. Man kan bede om en anbefaling, man kan gå ind og søge efter en person, og så bede om en anbefaling på de her ting. Så det er relativt nemt på den her måde at gøre de her ting. Så det er den ene ting, og det vil sige, det er måske en god idé at spørge, mens man er i job, om en god kollega og en god chef vil gøre det, frem for at jeg ser lidt for mange, de har travlt med at spørge det, når de har mistet deres job. Men når man nu står i situationen, så kan det bestemt stadig være en god idé at få de her ting. Det Flemming siger, at han selvfølgelig har for øje, det er jo, at for det første, så er det jo ikke det, han kigger på allerførst. Altså det er faktisk først, når man er begynder at komme ind som en del af udvælgelsen, altså man begynder at snævre valget ind, at så bruger han anbefalingerne lidt som til dels at blive bekræftet i, om han er på ret vej, og så bruger han faktisk anbefalinger lige så meget til, I skal også tage det som reference, altså man kan få en reference. Så han bruger det i et eller andet omfang. Det er klart, som han siger, en anbefaling fra en chef vægter mere end en anbefaling fra en kollega. Simpelthen på grund af forholdet mellem en person, du refererer til, eller en, du arbejder sammen med. Men det giver bestemt mening at gøre og bruge de her ting her. Ja. Så er der et spørgsmål her, jeg lige prøver at kigge lige helt. Michael har spørget, altså når han skifter sprog på min profil til dansk, så er overskrifter stadigvæk på engelsk. Default-sproget er på engelsk, så er dette grunden?
Og så skriver han også, at jeg kan se, at det samme er gældende, når jeg har sat default-sproget til dansk. Jeg tror, at dit problem, Michael, du kan lige prøve at tjekke det, det er, hvis man har oprettet en LinkedIn-profil før 2013, så uanset hvad man prøver at ændre på af default-sprog, så vil den altid blive opfattet som engelsk. Eva, så mine profiler, de er fra før 2013. Så man kan sige, når man går ind på min profil, så selvom jeg har lavet en dansk og en engelsk profil, oprindeligt havde jeg jo bare én profil, og har skrevet den på dansk, men den blev faktisk defaultmæssigt opfattet som engelsk. Så jeg har ikke muligheden for at ændre på, at min danske var default, hvis det er før 2013. Jeg tror, det er det, der er problemet. Det er simpelthen en eller anden teknisk svipser fra LinkedIn, helt oprindeligt fra 2013 og før, at de lavede. Hvis man går ind og opretter, det skal du endelig ikke gøre, men hvis man går ind og opretter en helt ny profil, og sagde, at jeg laver den på dansk, så vil den default være på dansk. Så jeg tror, det er det, der er dit problem. Og det gør så for eksempel på min profil, hvis jeg går ind på den, fordi på mobiludgaven kan jeg ikke vælge, der kan jeg ikke lave det her med at sige, vis mig den på dansk eller engelsk. Der vil den altid vise default-profilen, og der viser den mig altid på engelsk. Det er desværre, og du kan ikke gøre noget ved det, hvis det, jeg tror, det er det, du er ramt under. Ja, det er det. Lige præcis. Også med, altså på mobilen er den kun på engelsk, så... Nå, så er der lige Helle. Sorry, man gider ikke lige gentage at vise, hvordan man fjerner den der grønne cirkel i profilfoto Open for Jobs. Men jo, altså det... Vi kan fortælle, at du skal sådan set helt fjerne det fra din profil, som om, at du ikke er jobsøgende mere, og så må du tilføje den igen, og så kun vælge, at det er, hvad hedder det, rekrutteringsfolk, som du vil vise dig overfor. Ja. Ja, så gå ind på din profil, gå over og klik på den, der er der med nyt arbejde. Når du kommer ind på den, så skulle der komme en mulighed for, nu, lige nu der vil den jo spørge, hvad jeg vil gøre. Hernede, der bør den vise noget med at sige, jeg er ikke længere jobsøgende. Så klikker du på den, og som Eva hun sagde tidligere, tag lige et screenshot eller skriv ned, hvad det er, du har udfyldt den med. Tryk på den, afslut menuen her, og så lav den på ny med at udfylde den. Og når du så kommer hen til den her med, hvem der skal se det, der vælger du så kun rekrutteringskonsulenter. Så er der ikke nogen grøn ring på. Så var jeg lige lidt hurtig her. Kommer det næste fra Maiken. Hvor finder man ens branchekode? Hvor står den henne? Jamen den står egentlig under, hvad hedder det, selve din, når du går ind på vis profil. Nu ved jeg ikke, hvorfor den ikke lige nu vil reagere. Nej, det er fordi jeg står på profilen. Nu skal jeg lige se her. Det er øverste introteksten, du skal vælge. Der står introteksten. Jeg trykker simpelthen på blyant for at redigere mine ting her. Og der har du muligheden for her. Der kommer den her branchekode, den er her. Så jeg viser lige hurtigt igen. Gå op og tryk på dig. Tryk på vis profil, når du er på den. Og der kommer blyanter frem. Så trykker du på den første blyant her, hvor du kan redigere dit navn og alle de her ting. Overskrift. Der er der en her, der hedder branchekode. Det er der, hvor du vælger din branchekode. Ja. Hvis man både åbner for freelance, som er fast ind. Okay, ja, den er også meget god for Mette. Hvis man både er åben for freelance, konsulentarbejde, samtidig med faste stillinger, hvor og hvordan kommunikerer man så det bedst? Jamen du gør det jo dels ved, altså man kan sige freelance-delen, det er den jeg snakkede om tidligere, jeg kan ikke huske om der spurgte den her del med at få aktiveret den her del, hvor man ligesom fortæller, hjælper sådan set med de her ting som tjenesteudbyder, og så handler det jo igen om at lave en blanding af din professionelle overskrift og dit omafsnit her, at det ligesom tilkendegiver det. Når det så lige er sagt med det, så skal jeg lige sige, at det er en af de ting, vi også har fået som spørgsmål flere gange, Flemming og mig, når vi holder vores webinar. Og som Flemming han siger, altså det er lidt svært det der med, det kommer an på, hvad du mener med faste stillinger, fordi som han siger, udfordringen er lidt, at når han ansætter nogen, så det der med, at man siger, jeg er egentlig både åben over for noget konsulentarbejde og freelance, men jeg vil egentlig også gerne søge et fast job, at det kan risikere at give sådan et mudret billede af, hvad man vil, og det kan jo være med til at gøre, at headhunter, de siger, det lyder altså lidt usikkert, altså, vil du være det ene, eller vil du være det andet? Så jeg ved, Flemming, han har i hvert fald de gange, hvor han har sagt noget, der bliver budskabet langt mere, at du skal simpelthen få, du skal enten gøre det meget tydeligt, hvorfor du vælger at have den her tilgang til det,
eller også så bliver du nødt til lidt at vælge hest. At det er i hvert fald, for ham var det sådan noget, hvor det er sådan lidt, og du skal også lidt se det på den måde, hvis man nu, også i en tid, hvor der er ekstra mange jobsøgende, når han nu sidder og laver en søgning, og han måske får 100 kandidater frem, så gør han jo altså desværre det, at hvis der er noget, hvor det virker sådan lidt, lidt shady, lidt usikkert, det er altså dem, han sorterer fra først. Så jeg tror, at du skal først og fremmest lige gøre klar på, hvad er det, du vil. Og hvis du vil det her, så skal du gøre det meget tydeligt på, hvorfor du gør, som du gør, og hvorfor det stadig kan være okay at ansætte dig i en faststilling. Men for at svare på, hvor du gør det hen, så er det det, jeg siger. Du skal gøre det via, det skal gøre tydeligt i din professionelle overskrift, med de ord, du... nu fik jeg lige trykket på, når jeg ikke skulle. I den her, i din professionelle overskrift, og så i de brug en god del af de her 2600 tegn i dit omafsnit til at gøre det tydeligt, hvorfor du gør, som du gør, og hvorfor du både kan være kapabel i forhold til freelance-roller og i forhold til en fast stilling. Yep. Godt. Ja, så Michael, han har, om vi har nogen info på vores hjemmeside om, hvordan en video kan se ud, eventuelt eksempler på nogle gode videoer. Nej, ikke direkte. Altså man kan sige, vi har en video på YouTube, der fortæller lidt om nogle 5 tips til, hvad der kendetegner en, altså hvor man ikke gør det så komplekst på det, men altså jeg vil sige, jeg kan jo så lige tage linket på Prebens profil, og så linket til det der specifikke et, at Preben, det, altså der findes masser af andre gode eksempler, men lige netop det der eksempel fra Preben, det var i hvert fald lidt, hvor den var ikke overpyntet, den var autentisk. Preben, han var en lille smule nervøs med nogle ting, kunne man mærke, men den virkede, fordi der var tekst, og han var to this point, og tekstmæssigt med den her ramte han også på den. Så den her vil jeg måske anbefale, du bruger lidt som eksempel på det her, Michael, at bruge den. Men igen, hvis jeg lige må, jeg ved også, der var en, der tidligere spurgte det der med video. Husk, at I skal ikke nødvendigvis kun lave video. Det kan være, at hvis det tager 3 eller 6 måneder at få et job, og man skal altså ikke kun lave et opslag, så kan det jo være, hvis nu var det Preben, vi snakker om, Eva havde talt med, at hvis det nu ikke havde virket med video, så 2 måneder efter, så kunne det være, at Preben var nødt til at lave den der PDF. Det kunne være, at han var nødt til at lave et opslag med et billede på. Og så igen vil jeg lige sige, det er bedre at lave et opslag med en PDF eller billede, hvis man ikke føler sig tryg og sikker, og det bliver sådan en halvforkølet video, så vil jeg hellere lave den del. Hvis jeg tænker, at jeg kan lave noget, eller det, der minder om Prebens, så synes jeg, man skal prøve det med video. Man kan jo selvfølgelig lave begge dele. Se. Ja, jeg tror, vi er ved at være igennem. Der er nogle repeat-spørgsmål, som vi sådan set har svaret på, så jeg håber, det er okay, at I har fået... Vi kan lige have nævnt jer, men ellers så synes jeg, vi har svaret på de fleste af de jeg kan se, har vi ikke den, Eva Fører, den med, nu så jeg bare lige Michael, han spurgte med Premium, jeg skulle bare lige se, om vi havde lagt den over som... Nå, ja, den tror jeg måske. Ellers kan jeg lige finde den, at vi har en, vi har en guide på websitet, hvor man kan gå mere ned i detaljer med, hvornår giver det mening at vælge Premium, og hvornår skal man levere, den ligger vi lige her i chatten, så kan Michael og andre have den. Vi kan også lige slå på trummen for vores FAQ, der ligger 63 spørgsmål på vores website med alle mulige spørgsmål også, den kan man i hvert fald også gøre de her ting. Der er i hvert fald nogle svar at hente der også. Ja. Ja, og ellers så kan man sige, altså generelt set er I jo velkommen til at smutte en tur over på vores website. Der er masser af blogs og artikler og podcasts og videoer og så videre. Alt omkring selvfølgelig meget med, hvordan man bruger sådan LinkedIn og i sin hverdag, måske ikke sådan lige så meget omkring, hvordan man bruger den som jobsøgende, men måske alligevel kan få nogle tips til noget, og der er noget, I kan blive inspireret af. Ja, altså man kan sige, i den her med, nu tager den bare lige sådan kronologisk, der ligger her med at træne algoritmen, den er i hvert fald også relevant, hvis man er jobsøgende i forhold til, at man får det rigtigt ind i feedet, så hop ind og kig på den. Digital egenkapital, den er også værd at se på, når man er jobsøgende, i forhold til, hvad I mangler idéer, der kan man måske også bruge den lidt.
hvordan får jeg produceret indhold? Der er masser af det her indhold, hvor man kan, der var den her med hashtags, der er masser af ting, som i hvert fald med forhold kan gå og kigge lidt igennem. Der er over 160 blogindlæg, og webinarerne ligger som sagt i en helt særskilt en. Der kører dem af jer, der arbejder med salg, hop ind eventuelt og se, vælge jer til Sælge TV Live her kl. 13. Og hvis I ikke kan være med kl. 13, så er det også helt fint, så kan I stadig tilmelde jer, så får I tilsendt link til replay-udgave 18. Så hvis man har noget med salg at gøre, så kom ind og melde jer på Sælge TV Live med Lærerne og mig her kl. 1. Yes. Og så vil jeg også sige tak for alle de flotte tilbagemeldinger. Det er virkelig dejligt at høre, at I har kunnet bruge det til noget. Også at I meget gerne vil dele det med jeres netværk. Det må I rigtig gerne gøre. Og fortælle om, at næste, hvad hedder det, webinar er den 8. februar. Ja. Ja. Ja, spred gerne budskabet, hvis I har lyst til det. Så vi kan hjælpe andre og inspirere andre jobsøgende. Ja, vi har sat dato af. Vel, nærmest hele året, så jeg tænker, der er flere muligheder. Ja. Ja. Og tak for alle dem, der har holdt ud i lidt over 2 timer. Super fedt, og tak for de mange gode spørgsmål, og så pøj pøj med at finde jeres næste drømmejob. Yes. Tak for det, og vi ses jo selvfølgelig på LinkedIn. Ha' en god dag. Hej. Hej.